Hej Josef. Hej, kan du høre mig? Ja, vi havde lige lidt problemer med optagelsestingene. Nå, jamen det er helt i orden. Det kan godt være lidt besværligt. Har I fået Men nogle interviews endnu? ja, vi har fået et med Morten Lindhardt indtil videre. Okay, Ja, og så skal vi have med Niels Heidt i morgen. ja. Ja, så det er jo fedt. Er det kun os tre så? Og Tommy Hansen en gang også i den her uge. Okay. Ja, Ej, det er virkelig, altså jeg må indrømme også, jeg synes det er fedt arbejde, I laver. Det er vigtigt arbejde. men det er vi glade for at høre. Tak. Jamen altså, det er jo tit noget, man har undret sig over, når man går rundt som os. Og hvorfor bliver det hele tiden kaldt konspirationsteori, ikke? Men, Ja. men man har selvfølgelig et bud på det. Så, men hvor sidder I henne? I sidder i Aarhus, eller hvad? Ja, det gør vi. Så bare hjemme i vores stue. Ja, selvfølgelig. Så Og så I læser sociologi, eller hvad? ja, det gør vi. Okay. Ja, så det er vores bachelorprojekt det her. Okay, det er afsluttende så? Ja, Okay. Jamen, fantastisk. Jamen altså, det er jo jer, der skal tage teten. Ja. Jeg skal nok blive stille. men det er primært mig, der vil interviewe, og så Mikkel, han vil komme med nogle opfølgende spørgsmål, nok primært til sidst. Ja, det er bare i orden. Ja, så Jeg var lige inde og kigge på, hvad det var for nogle spørgsmål, I havde. Så, men I skyder bare, I gør bare, ja, det I er, skyder bare. det er helt fint. Og jeg skrev jo også lidt om, hvad studiet det handlede om og sådan. Lige præcis, og netop derfor siger jeg det, altså som jeg har forstået det, så handler det om, hvorfor bliver ting, som der er videnskabeligt belæg for, og som egentlig vi burde kunne sidde og snakke om, hvorfor bliver det kaldt konspirationsteori, ikke? Lige præcis. Ja, og det synes jeg er super vigtigt arbejde, ikke? Fordi det er jo noget, man konstant løber ind i, ikke? Ja, Ja, og jeg tror, det er noget, der spiller sådan... Jeg tror simpelthen, det er noget, man smider over i en kasse, ja, fordi det er noget, man ikke rigtig vil forholde sig til, ikke? Sådan, det har lidt klang af overtro. Konspirationsteori lyder ikke som overtro, men hvis man kigger på de gamle... Altså, dengang jeg var barn, så hed det de okkulte fænomener, ikke? Så var det sådan noget med Loch Ness-uhyret og Bermuda-trekanten og sådan noget, at folk sad og kiggede på. Og det var så ligesom okkultisme, blev det kaldt. Selvom det jo ikke var okkultisme, så var det bare alle de her mystiske fænomener, og man kunne låne bøger om det på biblioteket og sådan nogle ting. Og som jeg ser det, så er konspirationsteori ligesom den moderne kasse for ting, men det er udvidet. Fordi man kan måske godt kigge tilbage og så sige, ja okay, der var måske ikke så meget omkring alle de her ting omkring Loch Ness-uhyre og afskyelige snemænd og hvad ved jeg, ikke? Men jeg ser en sammenhæng alligevel, fordi det er noget, der får folk til at se på det som noget fiktion. Og jeg tror det simpelthen er for at gå ind og pille ved noget kognitivt ind i folk, at lige så snart man sætter det i bås som værende noget konspirationsteori, så kan du sætte lighedstegn til, at det også er noget fiktionelt. ja, Fiktion, ikke? Og når det så er noget fiktion, så systemet eller individer opfatter det som noget fiktion, jamen så behøver du egentlig ikke rigtig forholde dig til det, fordi så er det i bund og grund bare underholdning. Og der er jo mange af dem, altså nu havde vi en diskussion i går på internettet, der er mange, der tror, at det er underholdning for os. De forstår ikke, hvorfor vi er drevet af det, og de forstår ikke, hvorfor vi bruger timevis på det. De tror, at det er ren underholdning, fordi det, altså for deres forståelsesramme, så er noget, som de bruger timer på, måske, jeg ved det ikke, men det er bare et bud, så er noget af det, som de bruger timer på, er jo måske at sætte sig ned og bruge tid på noget underholdning, og have det sjovt og sådan nogle ting, ikke? Så måske er det derfor, at de har svært ved at forestille sig, at når man så opdager, at der er noget rivrafrustende galt med den her verden her, jamen så er der bare nogle mennesker, der føler sig drevet til at gøre noget ved det, fordi de kan ikke forlige sig, de kan ikke holde ud og leve i verden, hvis den er så grum, som der er nogle af os, der går rundt og opfatter den som. Så må man gøre et eller andet i hvert fald, ikke? ja, Og det er det, jeg tror, der er en twist i forståelserne. Men ja, og der ligger helt klart noget erkendelsesmæssigt og altså noget, hvis ikke man har
vi kalder det jo nogle gange at finde nøglen til, altså få låst op der, eller få brudt Matrix, kan man også sige det. Det er jo metaforer for det samme. Hvis ikke man, altså, hvad kan man sige, at det ligesom er faldet på brikker på plads, så, så kan man ikke fange det. Og jeg elsker at bruge Matrix. Jeg bruger den selv i undervisningen, fordi der er så mange fede metaforer i. Og der er det jo netop også det her med, hvor Morpheus siger til Neo på et tidspunkt, altså du kan ikke blive fortalt, hvad Matrix er. You have to see it for yourself. Ikke? Altså, du er nødt til selv at se, hvad det er. Og når de der brikker så er faldet på plads, så finder du jo ud af, at der er et eller andet. Altså, nu snakker vi. Jeg snakker måske bare derud af. Jamen det er helt fint. Jeg ved ikke, om jeg svarer rigtigt på nogle spørgsmålene. Og så må du stoppe mig, og så må du dirigere mig i den rigtige retning. Jamen, du kan bare tale ud, og så kan vi tage de der helt konkrete spørgsmål bagefter, hvis det er. Ja, jamen jeg taler bare tilbage til da jeg selv ligesom blev rystet i min grundvold tilbage i 2007. Ikke? Og så var det bare som om, der var noget, der ligesom vendte 180 grader, og så fandt man ud af, hey, det her, det har jeg lært, at det skal være på den her måde. Og det er det ikke. Det er jeg 100% sikker på, at det er det ikke. Og hvis det er så fundamentalt rystende for individet, altså måske endda nærmest traumatisk, som Carl Gustav Jung han siger, ud af traumer opstår nye erkendelser. Og for mig var det i hvert fald en traumatisk oplevelse, der gjorde, at jeg blev rystet i min grundvold, og så ligesom måtte sige, hey, der er noget galt. Og så blev jeg nødt til, altså for mig var det i forhold til demokratiet, jeg var demokrat ud til fingerspidsen, og troede, jeg skulle sidde inde i Folketinget og være politiker. Jeg var studiepolitiker på højt plan frem til 2007. Og lige pludselig så finder jeg ud af, at hele demokratiet er bygger på en løgn. Altså i basis af den tredelte magtdeling, der var jeg på det tidspunkt meget færdig. Jeg er uddannet skolelærer, på det tidspunkt var jeg færdig med samfundsfag. Så jeg vidste jo godt, at vi skulle have en tredelt magtdeling, og at den lovgivende og den udøvende og den dømmende magt måtte ikke arbejde sammen. Det var ligesom borgerens sikkerhed, at han skulle dømmes af 3 forskellige instanser. Og der skete mange ting med mine kammerater og forskellige folk i 2007. Det var et grumt år i København at være københavner. Hele det der skete med ungdomshuset, hvor man tog 860 mennesker og satte dem i fængsel. Det var voldsomt at se demokratiet blive brugt på den måde. Og der var altså nogle brikker, der faldt på plads for mig, hvor jeg bare sad og tænkte, jamen, altså den tredelte magtdel er jo ikke delt. De samarbejder jo. Altså du ser Lene Espersen allerede den første dag, der var hun justitsminister, mener det var hende, der var justitsminister, der går ud og siger alt muligt med, at nu har vi fanget de værste kriminelle og sådan noget, ikke? Og jeg havde kammerater, der sad mellem de her folk, ikke? Og det var nogle rystende oplevelser, man begynder, og på det tidspunkt havde jeg allerede kigget en masse på, hvad terrorloven havde gjort, fordi jeg har altid været politisk bevidst, og de krænkelser som terrorloven, jeg havde ikke nogen basis for ikke at tro, det var Osama Bin Laden. Det troede jeg faktisk helt frem til 2007, at det var Osama Bin Laden, der stod bag. Men jeg kunne jo godt se, at i forhold til min grundlov, som jeg har sat mig ind i, jeg har været i elevrådet, siden jeg gik i 8. klasse. Skolebestyrelsen var jeg elevrådsrepræsentant, og det var jeg også i pædagogisk råd. Så jeg sad i 3 af de der politiske instanser i folkeskolen, og har altid set nyheder derhjemme, og altså været interesseret i, hvad der skete rundt omkring i verden, og i gymnasiet bliver jeg sådan mere eller mindre, eller bliver jeg politisk bevidst igennem min musik, eller vores musik, men det er mig, der skriver teksterne, og altså, der finder man jo selvfølgelig, også noget i ting, der sker ude i verden, når man skal skrive sine tekster og forskellige episoder og sådan noget, og på gymnasiet var der også en historielærer, der lige pludselig sagde til mig, at du skal skrive om konflikten i Mellemøsten, ikke? Og jeg anede ikke, hvad fanden det var. Min far er muslim, skal lige siges, men han har aldrig nogensinde sagt, at jeg skulle være muslim. Jeg har altid fået lov til, at jeg skulle selv bestemme, hvad jeg ville være. Og jeg derfor har aldrig blevet prakket noget på, og anede intet om Palæstina og Israel-konflikten. Og der kan jeg huske, der skulle jeg skrive en opgave om det, og det er gymnasiet, så der var jeg helt tilbage i, det har nok været i 94, 95 eller sådan noget. Ja. Og da
jeg opdager, hvad fanden det er, der foregår dernede, der har jeg på det tidspunkt været, for mig, altså hele vejen op igennem min ungdom, eller min barndom, var jeg godt klar over, at jeg var det mørke barn. Jeg voksede op i Vangede som den eneste mørke dreng på hele skolen og sådan noget, så jeg var bevidst omkring det, men for mig var kampen, da jeg var barn, det var de sortes rettigheder, kan man ligesom sige, ikke? Så jeg har nok været politisk helt ned fra barnsben, men hvor det var meget sådan noget Malcolm X og hiphop og sådan noget. Og jeg vil så sige, at med Rage Against the Machine, der så kommer frem, som jo er det her band, som jo er, nogle af dem er kommunister, men altså som kæmper også for de smås rettigheder, de kommer frem i 92-93, jamen så bliver vi bare, eller vores musik bliver inspireret af dem, og jeg bliver inspireret af dem, og det har jo nok præget mig helt frem til i dag, den her inspiration, hvor man går ud og er kontant, og går ud og siger sin mening omkring nogle ting. Og alligevel følger det her Palæstina og Israel, det følger vel med op igennem, det følger med nok indtil jeg bliver soldat, tror jeg. Jeg tror, jeg bliver soldat fra 96 til 97 af panserinfanterist, og så kommer jeg tilbage til HF, og så begynder jeg at arbejde med børn i 98, og finder ud af, efter at have været forskellige steder og have været lærervikar, at jeg skal være lærer, og ikke pædagog, så jeg kommer på lærerseminariet i 2003, og i 2004 bliver jeg så formand for Frederiksberg Seminarier i det, der hedder Lærerstuderendes Landskreds, som ligesom er fagforeningen for de lærerstuderende, og som fungerer som en kreds under Danmarks Lærerforening. Og der sidder jeg så lige pludselig, aner ikke engang, jeg er formand før efter et halvt år. Jeg vil igen ændre et eller andet. Der var noget politisk. Ulla Tørnæs, hun var undervisningsminister på det tidspunkt. Og der var noget, jeg ville ændre der. Det var det, der drev mig ind i foreningen. Og lige pludselig opdager jeg, at jeg har 1200 studerende under mig, og jeg er formand for det her. Men det var så spændende og så fedt, så vi sad ved mit første bestyrelsesmøde. Jeg sidder så, i og med at jeg er formand, så er jeg så også repræsenterer jeg Frederiksberg i Lærerstuderendes Landskreds bestyrelse, som består af 25 mennesker fra hele landet. Og der er 18 seminarer, det vil sige, at hver formand har en post, og så er der så 7 forretningsudvalgsmedlemmer. Så vi sidder 25 og har det faktisk meget sjovt. Vi er jo studerende ved siden af, men bliver nok mere eller mindre, mange af os bliver politiske, fordi at mit første bestyrelsesmøde, det er i 2004, der har Ulla Tørnæs fortalt, at nu skal der komme en ny læreruddannelse. Så det er jo det, i hvert fald jeg sidder primært med og arbejder med, der kommer Bertel Haarder til senere, hvor vi sidder og kommer med vores udkast som lærerstuderende, hvor vi måske har på landsplan 10-11.000 lærerstuderende som medlemmer, sidder vi og repræsenterer dem, og hvad mener vi, at der skal være, at den nye læreruddannelse skal være. Og jeg er fuldstændig inde i det her, og jeg overvejer at gå ind i politik igennem et politisk parti, og før det havde jeg egentlig sådan haft i baghovedet, jeg kunne da godt finde på at blive levebrødspolitiker. Jeg har også venner i dag, igennem LL, som man kalder det, Lærerstuderendes Landskreds, har venner i dag, som er politikere, blandt andet Thomas Medum, som er det nye skud på stammen over i Aarhus, og som muligvis bliver valgt ind næste gang i Folketinget. Ham har jeg også arbejdet sammen med. Men derfrem, og så arbejder jeg med det her frem til 2007, og det skal lige siges, at i 2006, man har noget, der hedder praktik i andre skoleformer på læreruddannelsen, og det vil sige, mange bruger det til at rejse ud og arbejde, men man kan også, altså det er egentlig bare, at man kan have en praktikform, som ikke er folkeskolen. Og der vælger jeg at blive lektiehjælp ude på Christiania, og efter jeg har været lektiehjælper derude, så tilbyder de mig en stilling, så jeg arbejder derude i 10 måneder, og ser, hvordan børnene bliver behandlet, fordi på det tidspunkt kører der sådan en eller anden normaliseringsproces, hvor christianitterne har fået banket et eller andet over hovedet af noget, der hedder Real Danica eller sådan noget, og der skal de så købe det her sted her. Det er jo så det, der så i dag er blevet til den aftale, de prøver at købe Christiania gennem de her folkeaktier, men på det tidspunkt prøver man at presse christianitterne til at sælge og spille mod hinanden, og det gjorde man ikke primært, men det gjorde man blandt andet ved at have en massiv politistyrke derinde. Og de her politifolk, de var altså ligeglade med, at der var børneinstitutioner. At dem jeg passede, det var 3. til 5. klasse, og det var fuldstændig vanvittigt. Altså,
alle havde jo set anholdelser og anholdte blive ført forbi, og flere af dem var blevet visiteret, når de var gået over fra Christianshavns skole over til deres fødselshjem. Christiania har institutioner fra fra 1 år og op til 18 år, så de har vuggestuer, børnehaver og sådan noget. Og det var chokerende for mig at komme udefra og se de her ting her. Og jeg skriver til Red Barnet, jeg skriver til Børns Vilkår, jeg skrev til Anne Bostrup, som var retsordfører i SF, og jeg fik ikke noget svar tilbage. Og der var nogle ting, der gik op for mig i forhold til demokratiet, hvor man går rundt i den her boble, og man tror, det hele er jo fint, og jeg læser jo om tingene i aviserne, og alligevel var jeg jo godt klar over, at der var nogle ting, der var galt. Det skal lige siges allerede, at det her, når jeg begyndte at snakke om Israel og Palæstina, så havde jeg kigget primært på det dernede, der Ehud Barak og Ariel Sharon var ministerpræsidenter dernede, ikke? Og i 2000 så sker der så det i USA, at der er der det her famøse valg imellem Al Gore og George Bush, hvor at George Bush vinder valget, fordi at 20.000 stemmer i Florida er blevet underkendt. Og igen, det er det her med den demokratiske proces, det er det her med at tro på demokratiet så stærkt, at det kan jo ikke, det er jo udemokratisk det der. Og det var det, der fik mig ind i det, så der lægger jeg faktisk Mellemøsten til siden, og begynder at kigge på USA, og ser jo grumme ting, der selvfølgelig også sker fra 2001, men jeg vil sige, stadigvæk der var jeg fanget i det her venstre-højre paradigme, hvor jeg troede på, at Clinton havde været den fede præsident, og Al Gore han havde tabt valget til republikanerne, og de havde snydt, og jeg havde lidt svært ved at forstå det her. Så jeg ser jo egentlig alle de grusomheder, som USA begår, mange af dem i hvert fald, men stadigvæk inde i den her boble, hvor at jeg har stadigvæk ikke opdaget, at 9/11 er løgn. Ikke? Så jeg har set meget og protesteret meget og har været til demonstrationer. Jeg var også til demonstrationer, jeg tror det var i 2004, da Bush han kommer til, at der var en kæmpe demonstration inde i København med Nina Hagen og Kim Larsen og Paul Dissing og forskellige, der spillede. Men altså, virkelig kæmpe demonstration, da han var her i København i protest mod krigen i Irak, ikke? Og også i Afghanistan. Og det blev jo mit mantra at være imod den her krig her, kan man sige, fordi jeg i bund og grund var et demokratisk, jeg har hele tiden anset mig selv som et demokratisk menneske. Og da det her så sker i 2007 med, at der bliver kylet ting inde i København og alt der rystende, og jeg opdager lige pludselig, at pressen, at de lyver, ikke? Og jeg kommer i kontakt med nogle mennesker, som tænker på en anden måde, end jeg gør. Og det er nok der tigeren begynder at falde, eller jeg kan få den i hånden, fordi så begynder jeg at drille nogle af de her mennesker her, ikke? Der er blandt andet en, der hedder Frode, som jeg går og mobber lidt, fordi han siger, at han altså på en venlig måde, når jeg siger mobber, så er den på den venskabelige drillemåde, ikke? Fordi han går og siger, at han tror på UFO'er og sådan nogle ting, ikke? Og jeg synes det her, det lyder helt mystisk og sådan noget, ikke? Men efter et par måneder, så siger jeg til ham, jamen hold nu op, Frode, nu må du sgu bevise, når du kan gå rundt og sige det der. Så han sagde alle mulige mærkelige ting, ikke? Og for mig var det helt go hejser, ikke? Så sagde han, så må du sgu kunne bevise det, ikke? Så sagde han, så gå hjem på YouTube, og så skal du søge på Free Energy, siger han så. Og jeg går hjem på YouTube, jeg søger på Free Energy, og på det her tidspunkt er jeg stadig i gang med min uddannelse. Den er blevet udsat lidt, fordi at jeg har lavet alt det her studiepolitik, og jeg har været igennem nogle andre ting, så allerede her er vi godt klar over, mig og min studievejleder, det var vi allerede på andet år, da jeg sætter mig i LL, at det vil tage længere tid end de 4 år, der er normeret tid. Jeg har altså ikke helt været klar over, at det tog så lang tid, som det så kom til at gøre, men jeg er stadig i gang med uddannelsen på det her tidspunkt. Josef? Ja. Er det så din passion for demokrati, som ligesom fik dig til at interessere dig for hele det her felt med konspirationsteorier? Jamen det er jo det, der gør, at jeg føler, at jeg har et indblik i det, fordi jeg er politisk skolet med troen om, at jeg skulle gå ind i systemet, og der prøver man jo at forstå de her forskellige systemer. Ja. Og i dag kan jeg se, hvordan jeg kan bruge systemerne til at forstå dem på en anden måde. Fordi det er jo en helt anden måde, det fungerer på. Så i dag så er det, som jeg fokuserer på, det er at forstå magten, som den er konstrueret reelt, og ikke som vi bliver fortalt, at den er. Så jeg er altså lige i øjeblikket, det har jo taget 6 år nu for mig cirka,
så er jeg tilbage i middelalderen. Nu jeg underviser i historie og samfundsfag og i geografi, så jeg er så heldig, at jeg kan få penge for at sidde og kigge på de her ting her. Men selvfølgelig bruger jeg også weekend og alt muligt andet på det, fordi det er super spændende. Men der er jeg ligesom gået tilbage i tiden. Man kan sige, at altså, alt det der med UFO'erne og sådan noget, det leder mig videre til NASA, og hvor at der er den her teori om, at NASA har et hemmeligt rumprogram. Og der tror jeg stadig, at George Bush han er den største mand i verden, eller den største præsident i verden. Og jeg sidder ligesom og tænker på, at hvis de skal kunne have et hemmeligt rumprogram, og det der skal kunne lade sig gøre, så skal der jo være et hemmeligt system. Det er igen den politiske måde, der går ind og spiller ind. Så skal der være et hemmeligt system bagved, som kan fungere og kan trække trådene bagved George Bush. Og hvad er det så? Og lige pludselig, så stod jeg ind i hele det her gamle frimursystem, ikke? Og begynder at undersøge det, og træder ind og begynder at undersøge katolske loger, og finder ud af, hvordan det hele er flettet sammen, og hvor langt går flere hundrede år tilbage. Og det er jo det, som jeg sidder i nu igen og kigger på med en helt ny forståelse, hvor jeg går i dybden med det. Men det var faktisk det, der sparkede røv. Fordi så kan man så sige, at man så opdager hele det her frimursystem, og man opdager alle de her katolske loger, der er dybt forbundet, og alle de her tegn, som går igen igennem tiden, malteserkors og passer og vinkel og ja, kors i flag bare, ikke? Altså, så man kan spore helt tilbage til korsriddertiden, ikke? Hvor de har fået delt de her forskellige ordener, har fået delt de her flag ud, ikke? Altså, det er jo vildt spændende, og det er derfor, jeg ved, at jeg har fat i noget af det rigtige. Det er fordi, jeg kan sidde og spejle det i vores historie, jeg kan sidde og kigge nu på magten. Og der startede det jo med at forstå så, at okay, George Bush er måske ikke den største mand. Alligevel, der er måske et hemmeligt magtsystem bagved, og har fundet det ene bevis efter det andet, efter det tredje på, at det forholder sig sådan. Altså George Washington var frimurer, og Thomas Jefferson, som var den tredje frimurer. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Alle de der teorier, som du har undersøgt, har du set sådan et mønster imellem dem? Altså sådan alle sammen? Ja. Og det spørger du jo netop om i brevet der, ikke? Ja. Og jeg sad lidt og tænkte, hvad er det der mønster? Jamen mønstret er magtstrukturen. Mønstret er det, som nogen kalder New World Order. Ja. Den nye verdensorden, som nu er ved at tromle 50.000 lærere og 600.000 skolebørn til, at nu skal de være i hele dags skoler. Og det er bare en lille brik af det hele, fordi man er ved at ændre systemet, ændre samfundet. Ikke? Og det sjove af det hele er, at jeg sad med min mor i går, og hun har egentlig ikke ville kigge på de her ting, og hun har været en af de her strudse, der har stukket hovedet i jorden, fordi hun sagde, at det var for hårdt for hende at kigge på. Men hun sad i går og sagde, jamen jeg ved godt, at jeg kan godt se det nu, de ting, du sad og sagde i 2007, der er noget galt. Ikke? Og for mig var det stort. Min far han sagde det, at han har heller ikke ville kigge på det, men for et halvt år siden, der sad han også lige pludselig og begyndte at snakke om bygning 7, ikke? Og syntes, at det var mærkeligt. Så de er begyndt nu, men det har været pishamrende hårdt. Ikke? Fordi jeg har set det her system. Jeg ser en elite. Jeg ser en elite, som igennem, altså vi kender dem jo som konger, og kongerne er en del af det her system her. Konger og dronninger, og det går tilbage i tiden, det er familier, det er familiedynastier, ikke? Det er Rothschilds, det er Rockefeller, det er Goldwyn, det er Mer, og det er bare de amerikanske, ikke? Fordi at hvis man så går ind og kigger på hvad der har været af adelige slægter, vi ved. Undskyld. Ja. Det er fordi, jeg kan høre på siden. Nå. Det er ikke fordi, jeg piller noget. Nå, okay. Men vi ved jo, at der har været en adel her. De har bygget masser af godser og masser af slotter rundt omkring. Og det sjove er jo netop, når man begynder at tænke, hvad ved jeg om tysk middelalder, ikke? Og begynder at undersøge den tyske middelalder, fordi den spiller rigtig meget ind på den danske. Og det har jeg jo netop opdaget, fordi jeg er blevet tvunget til, tvunget, det har jo været fedt, men igennem mit arbejde, i og med at jeg skulle læse et pensum igennem, så har jeg jo skulle læse med alle de her konger og alle de her krige, og derfor har jeg kunnet dykke ned i dybden med det, og så kunne forstå det med min nye forståelse, ikke? Men det startede med at kunne forstå det amerikanske system. Hvad er et senat? Hvad er en kongres? Hvad fanden er det, de laver derovre? Forstå præsidenter helt tilbage
jeg skulle gå længere tilbage, altså helt tilbage til 2. verdenskrig, faktisk også til Woodrow Wilson der i 1913, men det han er bare sådan en enkelt en, men jeg vil sige, præsidenter fra 2. verdenskrig og frem, sådan noget, så havde jeg også studeret, hvad fanden er der sket, og hvad var det, der skete med ham der, John F. Kennedy, ikke? Og ja, så ser jeg lige nu en gylden tråd fra, altså hvis vi skal tage det moderne og ikke gå tilbage til det gamle system, som det hele, altså vi kan sige, den katolske kirke er det eneste politiske parti i verden, der har bestået 2000 år. Det kan godt være, at de kalder sig en religion, men i bund og grund så er det en institution, der agerer også politisk, og de har eksisteret i 2000 år. Og det, altså når man siger, at alle veje fører til Rom, da jeg var lille, så troede jeg kraftigt, at det var fysisk, alle veje kørt til Rom. Men i dag forstår jeg den jo godt. Det er jo fordi, alt udspringer af Rom. De har fingre med i meget, og de er også med til at styre frimurersystemet, som er et globalt system. Så der bliver pillet derfra også, men hvis vi skal lade det system ligge, og så kigge på det amerikanske, eller ligesom kigge på det moderne, komme frem til noget af det her 9/11, så er det jo, så er det jo tydeligt, når man dykker ned i det, at der foregår dybt udemokratiske ting, ikke? Og så er man nødt til at prøve at se, at man kan forstå det. Og jeg var rystet i min grundvold, da jeg sådan i slutningen af 2007, måske starten af 2008, løber ind i den her World Trade Center bygning 7. Ikke? Og jeg kan huske stadigvæk, at jeg sad og kiggede på et kort på på computeren, og jeg forstod det ikke. Jeg forstod ikke, hvorfor den der bygning var vigtig, men det var jo fordi, jeg var i en forståelse af, at World Trade Center var 2 bygninger, og derfor kunne jeg ikke se, hvorfor det var vigtigt, at de her 2 bygninger, der stod, eller de her bygninger, der stod ved siden af, skulle være vigtige i forhold til hele det her, de her ting her. Ikke? Og det hele handler jo om erkendelse. Og det er også noget, jeg synes, der faktisk er noget af det mest spændende i det her. Det er det her, det epistemologiske, det her med det erkendelsesteoretiske. Hvad er det? Hvorfor er det, at jeg ser på noget på en måde, og nogle andre ser på noget på en anden måde? Og for mig er det logik, at World Trade Center styrtede sammen på grund af sprængstoffer, hvor det for andre er logisk, at det kunne slet ikke lade sig gøre. Ikke? Og det er jo fordi, de har nogle bremsemekanismer, tror jeg. Nu sidder jeg jo nogle gange og diskuterer med det her. Altså, det kan være for eksempel bremsemekanismen kan være, at du ikke kan forestille dig, at der kunne komme sprængstoffer ind i World Trade Center. Jamen så behøver du ikke at overveje overhovedet, hvordan styrte huset sammen. Det kommer lidt an på, hvordan man angriber problemerne, eller hvordan man angriber situationen. Nogle går så ind og siger, okay, hvordan styrte huset sammen? Okay, det styrtede sammen som følge af noget, der kun kan være sprængstoffer. Ergo må der være nogen, der har placeret dem ind. Men for mig er det ikke vigtigt, hvordan de er blevet placeret, og hvordan de har fået dem ind. Fordi det er tydeligt for mig, at de er der, og tårnet falder sammen på den måde, som det gør. Men der er andre, der bliver bremset bare den der af... For eksempel sad Niels Heidt i TV2 News interview og sagde, hvor intervieweren spørger, hvordan har de fået det ind? Og så siger Niels, jamen på paller. Selvfølgelig, altså de har trukket det ud, og så har de kørt det ind på paller. Ikke? Og det er jo tydeligt for ham, fordi han ser jo også nogle ting. Altså, han er jo også godt klar over, hvis du skal transportere tunge ting, så smider du op på en palle, og så starter du en palleløfter, og så kører du afsted med den, og så transporterer du hvad ved jeg, 36 kasser øl eller et eller andet, ikke? Eller 2.000 kilo sprængstof, eller hvad du nu har, ikke? Men det er noget af det, som gør, at der sidder andre derude, og de kan slet ikke forestille sig de her ting. Ikke? Så jeg tror, at rent kognitivt er der noget, der bremser folk, og det er det, som populært bliver kaldt kognitiv dissonans. Vi bruger det alle sammen til at afvise ting, som vi ikke kan forholde os til i vores hverdag. For eksempel så sidder jeg nu her med en cigaret i hånden, og lige om lidt så tænder jeg den. Jeg ved godt, at cigaretter er usunde, og jeg ved godt, at det forkorter mit liv, hvis jeg ryger, og jeg ved, at jeg bliver stakåndet, og jeg kan slet ikke løbe på samme måde, som jeg kunne, før jeg begyndte at ryge, og alle de her ting her. Men jeg ryger alligevel. Og det er der, hvor kognitiv dissonans går ind og spiller ind. Hvor jeg bruger det for eksempel. Men det kan også spille ind i forhold til 11. september. Det kan også spille ind i forhold til, at du kan afvise nogle ting netop som, og så er vi tilbage til ordet konspirationsteorier.
Du kan proppe det ind i en kasse, og i den kasse, der ligger nogle ting, som du anser for at være fiktion, som værende bare tåbeligt, eller underholdning, eller et eller andet, som folk spilder tid på, og så behøver du egentlig ikke at kigge på det. Et godt eksempel er en af mine kollegaer, som jeg har gået på seminariet med, eller sådan mine tidligere kollegaer, som jeg har gået på seminariet med, som var lærer ude på Lindevangsskolen, hvor jeg selv var lærer, vikar, indtil jeg blev færdig som lærer. Og så står vi og snakker om det her, og jeg siger til ham World Trade Center bygning 7, og så siger han til mig, jeg vidste ikke, der var 3 bygninger, der faldt sammen. Hvorfor har du ikke fortalt mig, at der er 3 bygninger, der falder sammen? Og så står jeg jo med min viden, og ved, at jeg har fortalt Anton det her igennem 2-3 år, at der er en World Trade Center bygning 7, og tænker, han har ikke lyttet efter i de 2-3 år, jeg har talt til ham. Og det er jo igen det her med, at vi kan slukke for, vi har en selektiv hørelse, og derfor så hører vi det, vi gerne vil høre. Og vi kan også slå fra, hvis vi bare tænker, det han siger nu, det er vås, så det behøver jeg ikke at lytte til. Og nogle gange så får du de der, hvor det er meget tydeligt, at der er nogen, der slet ikke har lyttet efter til, hvad det er, du har sagt. Og jeg tror også, at det er fordi, at det er så rystende, det som der kommer med det, man kalder konspirationsteorier. Fordi hvis hele verden er styret af en elite, og vores politiske partier, hvor det er lige meget, om du er på venstrefløj, eller på højrefløj, eller du er rød, eller du er blå, men de i bund og grund er styret af de samme mennesker, så er det jo en forfærdelig usikker verden at leve i. Men spørgsmålet er, om det ikke er en mere realistisk måde at kigge på samfundet på. Og det mener jeg jo, det er. Jeg mener, jeg kan meget nemmere forholde mig til, at tingene er, som de er. Fordi jeg ved, at de er sådan her. Altså, jeg bliver ikke frustreret over, det ville jeg nok være, hvis jeg havde været en af de lockoutede lærere. Så det er nok svært at sige. Men jeg bliver ikke frustreret på samme måde over, at hvad kan man så sige, at Helle Thorning og hendes regering agerer på præcis samme måde, som Lars Løkkes regering ville have gjort. Men det er der rigtig mange lærere, der sidder derude og får en hovsaoplevelse lige i øjeblikket, fordi de har stemt på Socialdemokratiet, og de har stemt på SF, og de føler sig røvrendt lige i øjeblikket, fordi de prøvede at vælge noget andet. Ikke? Men jeg stemte ikke, jeg har ikke stemt de sidste 2 gange, fordi at det er gået op for mig, at det er det samme, vi stemmer på. De arbejder sammen, de arbejder for de samme foreninger. Lene Espersen sidder i den trilaterale kommission, og det samme gør Margrethe Vestager. Ikke? Helle Thorning går til Bilderberg-møder, og det samme gjorde Anders Fogh. Ikke? De bliver udvalgt, de her mennesker, og så ser det ud, som om vi vælger dem, og hvordan de lige gør det, det er pishamrende svært at finde ud af. Men for mig at se, så kan det for eksempel gøre det ved at præge meningsmålinger. Jeg har selv arbejdet i forskellige analysefirmaer, A.C. Nielsen og Synnøve Vildstrup og sådan noget. Og det, for mig er det tydeligt, at der er en kæmpe fejlmargen, ikke? Eller også så kan du sætte sådan en som ham der, Adam Price, til at skrive en af DR's mest populære tv-serier, der handler om Danmarks første kvindelige statsminister, og så kan du gøre det populært, og så lancere den her serie Borgen et år før, at man så skal have valgt Helle Thorning ind, fordi så er folk venlige stemt, ikke? Du kan få Lars Løkke til at skifte 7 af sine ministre kort tid før valget. 2 af dem hiver han ind. Hvad fanden er det? Det var ikke engang 7 ministre. Jeg tror, han lavede en fuldstændig ministerrokade, hvor 7 var helt nye ministre. Det var sådan, det var, ikke? Så det var noget med, at det var 15 ministre, han skiftede, men 7 af dem var helt nye. Og 2 af dem, det var nogen, han hivede ind for erhvervslivet. Det var Charlotte Sahl Madsen, som blev udviklingsminister, og så var det Lykke Friis, som blev klimaminister efter Connie Hedegaard, som blev klimakommissær. Ikke? Altså, det var også det her med, at hvad sker der lige pludselig for vores politikere? Ikke? Lige pludselig så er de gode nok til at komme ind og blive NATO-generalsekretær eller klimakommissær. Ikke? Og det er jo fordi, de spiller spillet. Det er jo så tydeligt, og når man kigger på det, eller for mig er det i hvert fald tydeligt, når man ser på det gennem min optik, at de bliver belønnet for de her ting. Man får en god stilling. Henrik Qvortrup fik sin stilling i TV2 som politisk redaktør, fordi at han var med til at køre, Ny Alliance i sæk. Ikke? Og hende Merete Eldrup, der sidder nu som chef for TV2, hun var spindoktor for Ny Alliance og fik Nasser Carter til at hoppe med på den historie, som Henrik Qvortrup lancerede i Se og Hør, hvor han var redaktør. Og så lancerede han den her med sort arbejde,
og Merete Eldrup, hvis man ser den her film, der handler om Ny Alliance, så Christoffer Guldbrandsen har lavet en film om det. Så er det jo tydeligt, at den ene sprintvagter, han vil ikke have, at han hopper med på den, men hun vil gerne Merete Eldrup, og dermed så får hun simpelthen, så eksploderer Naser Khader jo, og så så den trussel, som Ny Alliance udgjorde på det tidspunkt, den bliver minimeret. Det vil sige, de tror ikke længere det her etablerede system, som man havde, hvor man havde helt styr på Socialdemokraterne, man havde helt styr på Venstre, Konservative for den sags skyld også. Og hvad gør Merete Eldrup så? Jamen hun siger op på valgnatten, fordi Naser Khader havde et dårligt valg, og hvad bliver hun så? Så bliver hun ny chef for TV2. Og TV2 er jo så også et Bilderberg-værktøj, ikke? Altså, og Bilderberg er en af de her grupper, der står bag, som styrer politikere, hvor at de får at vide, at de er familiedynastier, hvordan tingene skal køre. Familiedynastierne står helt i baggrunden, de er slet ikke en del af det. De folk, vi ser fremme, de er, de styrer, ikke alle, selvfølgelig kan man ikke sige, at alle er det, men nogle er i hvert fald får idéer fra de her familiedynastier. De her familiedynastier er så styrtende rige, så de behøver ikke at røre en finger. De lever inden for deres borgerskab, inden for deres små bobler, nede i Rivieraen og alle de her steder, Monte Carlo, og hvor de kan løbe rundt i deres bobler. Har du prøvet at søge mediefladen i forhold til at få de her budskaber ud? Altså, der ligger et interview med mig på YouTube. Jeg var faktisk den første, der var på tv. I 2008, i november måned, kontaktede Danmarks Radio mig i forhold til noget med konspirationsteorier. Og de havde fundet mig inde på den her hjemmeside, der hed I 11. time, hvor jeg var medlem af den på det tidspunkt. Og så spørger de så, om jeg vil være med til et program, og deres researcher, han bruger 3 dage på, ligesom vi sidder og snakker nu, så sidder jeg og snakker i telefon med sådan en researcher om alt muligt med frimurer og i verdensordenen. De ville så gerne, blev vi så enige om til sidst, at det skulle handle om World Trade Center 7. Og der var jeg så inde der i november 2008 og lavede et interview med dem. Og det var første gang, at, kan man sige, hvor der var et dansk nationalt medie, der tog problematikken op omkring bygning 7. Men altså i stedet for at skrive på det tidspunkt var jeg lærerstuderende, så i stedet for at skrive lærerstuderende nedenunder, så fik jeg bare titlen konspirationsteoretiker. Og inden mit interview kom på, så fik seerne lige lov til at se, at konspirationsteoretikere, det var jo sådan nogen, som, som troede, at Michael Jackson var en alien, og så troede UFO'er, og så var der godt nok også om JFK-mordet, dem der så troede, at det ikke var Oswald, der gjorde det. Men altså, det var som om, man lige skulle latterliggøre begrebet til konspirationsteoretiker der, ikke? Og jeg tror, det var ungdomsafdelingen, som lavede det, og jeg tror, de fik en over næsen. Faktisk, da jeg var derinde og blev vist rundt, jeg var inde i DR-bygningen, de havde lige bygget den der DR-by der. Så han var meget stolt, ham her programchefen, han viste mig rundt, og der havde de lige fået en ny ny chef for alt det der DR. Og det var ikke Kenneth Plummer. Jeg kan ikke huske, det må have været før det, men det var så den her chef, de fik der i november 2008, så man vel kunne gå tilbage og se, hvem det var. Og bekræftede, at det var også en frimur. Kenneth Plummer var jo også frimur, skal lige sige. Så det her med frimursystemerne, det her med at placere folk, som man har styr på høje positioner, det er jo noget, man gør. Og det er tydeligt, det er jo ikke fordi, jeg kender alles position og ved, hvad det står for og alt sådan noget, men det er tydeligt for mig, at der bliver i hvert fald placeret nogle personer rundt omkring, som er styret i forhold til de her systemer. Fik du så nogle reaktioner på din medvirken i interviewet der? Nej, der kom nemlig ikke rigtig noget. Nå, okay. Og så overlod jeg jo ligesom, kan man sige, så overlod jeg jo ligesom scenen til nogle andre, fordi jeg følte mig lidt latterligt gjort, ikke? Og så det var det der så skete, det er rigtigt, fordi vi følte ikke, vi kunne komme igennem til medierne. Og jeg blev så kontaktet af en kammerat, som havde startet sin egen hjemmeside, som hed verdenversion2.dk. Og det var omkring 2008, også 2009, tror jeg, starten af 2009. Og så spørger han, om jeg vil være med. Der er en masse oplysninger, kan man sige, men de ligger i kategorier på det tidspunkt inde på hans hjemmeside. Super god side, der også begynder at forklare alt muligt med medicin og aspartam
og tager fat om alt muligt med sundhed, og jamen, også med 11. september og sådan noget. Og der kommer, da jeg så spørger han om, så jeg vil være en del af det, og det vil jeg gerne. Og der laver vi så hjemmesiden om til en nyhedsportal for kritiske tænkere. Fordi det irriterer os på det tidspunkt, at vi ikke kan få nogle nyheder udefra, der bliver vendt ordentligt. Og at på det tidspunkt er jeg jo stadig lærerstuderende, så jeg får min SU, og der er ingen, der kommer og prikker mig på skulderen og siger, nu skal du lige søge det arbejde, nu skal du gøre sådan og sådan. Ikke? Så jeg har stadigvæk jeg er stadig inde i min boble, og der er ikke noget rigtig nogen. Så jeg sidder faktisk og fordyber mig helt vildt meget, begynder at skrive artikler og skaber det her. Og sammen med Infowars.dk, som er kørt af ham, der hedder Brian Gideon, så er vi nok den første nyhedsportal herhjemme af den slags, som kommer med kritiske nyheder. Ikke? Og det der mangler også i den danske sendeflade, det er noget på dansk. Fordi det vi kan gøre, vi kan gå ind og finde det på engelsk, men det bliver ikke kommenteret på dansk, det bliver ikke oversat, der bliver ikke skrevet noget sådan rigtigt. Og den nyhedsportal, den er jeg med til at køre her frem til 2011 eller sådan noget, hvor vi nærmest bliver kørt ned af hacker, der ligger hjemmesiden ned, og det længste vi har været lukket er et halvt år, og nu er vi bare glade for, at vi har fået genskabt artiklerne, og nu er den blevet angrebet af et eller andet sponsor. Det er ikke fordi det lige er os, det gør den også med Politikens hjemmeside og DR's hjemmeside og sådan noget. Så ligger de sådan nogle links ind til mobiltelefonreklamer og rejser og sådan noget. Og det er vores altså også fuldstændig inficeret med nu, ikke? Så der kommer ikke nogen nye artikler på den hjemmeside. Og det har også været en proces, hvor vi har været med til at vække den her kritiske masse i Danmark, så andre har så nu lavet nye initiativer, ikke? Og derfor er det måske også mere passé. Men ja, det var et symptom på, at vi kunne ikke komme igennem med medierne. Og måske var det ikke så meget det her med, at jeg ikke kunne komme igennem, fordi jeg skrev måske nogle læserbrev en gang imellem, eller var med i nogle debatter, og jeg har diskuteret en del med det her. Jeg ved ikke, om du kender det begreb, der hedder debunker, men der er jo folk, der direkte modarbejder os på nettet, ikke? Hvilket også er mistænksomt. Hvorfor bruger de tid på det? Det er jo også mistænksomt for os, som har en anerkendelse. Så hvad hedder det? Vil du prøve at forklare det der debunker? Jamen debunker der er forskellige former, tror jeg. Altså der er nogen, som det kan man jo se, hvis man går ind på West Point og går ind og kigger på deres uddannelse af soldater, så uddanner de også soldater i cyberwarfare. Og cyberwarfare eller infokrig, eller hvad du vil kalde det, det er jo blandt andet også at holde de kritiske røster nede. Og det er blevet en del af det, det er det her med at gå ind, hvis der er en debat under en eller anden artikel, der handler om, lad os sige, 11. september, så går der måske nogen ind og siger, at jamen, det er sgu også mystisk med det her, har I set de her links her? Og så kommer der en anden ind, og så siger, det er bare dem der, de er bare tåbelige, nu skal I høre her, det hele bliver modbevist her på den her hjemmeside. Ikke? Og de findes i forskellige niveauer, vil jeg sige. Der er nogle af dem, der er så super dygtige, at de må være professionelle. Og er der konstant, og har været der konstant igennem de her 6 år. Og nogle har endda været der længere tid, end jeg har været vågen. Og så er der nogle andre, som jeg bare vil betegne som medløbere, ikke? Som bare går ind og siger, jamen det er helt tosset det der, og ham der Niels Heidt, han er også bare et fæhoved og sådan noget, men som ikke rigtig ved, hvad de snakker om. Så der er forskel på debunker, men der er nogle stykker i Danmark, som sidder og prøver at modbevise alt, hvad der kommer frem. Og det er det her cyberwarfare, som Hillary Clinton selv har siddet og snakket om over for kongressen, hvor hun sidder og beder om penge. Russia Today har lavet et indslag om det, RT America, hvor hun sidder og spørger, om ikke de vil give flere penge, fordi de er ved at tabe infokrigen. Ikke? Så hun ved godt, der foregår en infokrig. Altså det er hun udmærket klar over. Og den infokrig, det er blandt andet den, som vi deltager i på forskellige planer, kan man sige. Ikke? Og i og med, at jeg har været så heldig at følge Niels Heidt igennem hans udvikling, så føler jeg jo selv et eller andet sted, at jeg i hvert fald har indblik i, hvordan infokrig nogle gange kører på topplan. Og det er vildt spændende at følge. Det har været vildt spændende at følge Niels Heidts udvikling. Jeg kendte til nanotermit-opdagelsen cirka et år før, at den blev offentliggjort. Jeg hørte om den allerede i 2008.
og har jo kunne følge så de her eksperimenter, de har lavet, og hvordan at de bliver færdige med rapporten, og så kommer en af deres, nu skal du snakke med Niels Heide i morgen, så kan du selv spørge ham, men så kommer en af deres peer-reviewed dommere der og siger, hey, der er lige nogle flere spørgsmål, jeg kan ikke huske, om det var 12 eller 13 sider, de fik med spørgsmål, og det kom til at tage et halvt år ekstra at lave de her spørgsmål, og det gør jo bare, at selve artiklen bliver endnu mere, du kan ikke skyde den igennem, fordi lige pludselig har de her, jeg tror de er 9 forskere, ikke, har de jo brugt 18 måneder på at lave den, i stedet for bare et år der, hvor de egentlig bare ville have frigivet den der. Så det var faktisk en hjælp, og det var også en hjælp, det var ment for ham her, dommeren her. Alle de her ting har jeg jo gået og set, den her opbygning, før, jeg tror faktisk også før Niels Heide egentlig, det skal jeg sgu egentlig ikke kunne sige, jeg tror nej, Niels Heide er nok en del af det på det tidspunkt, men jeg går i hvert fald og kigger på ham her, Stephen E. Jones, som allerede i 2004 fortæller, at han har fundet det her nanotermit. Han ved ikke, det er nanotermit på det her tidspunkt, men snakker om det her eksplosive stof, han har fundet. Så jeg er med, ligesom man kan sige, det har været fedt at følge udviklingen. Jeg var med til at starte 9/11 Truth København her i Danmark. Det startede vi den 11. oktober 2008 inde på Nørreport station, ikke? Og så i dag er der en truth-gruppe, kan man sige, som ikke er særlig stor, og som måske bare er nogle inkarnerede mennesker, men som støtter op om Niels Heide, deler flyers ud, lejer lokaler til ham, og i det hele taget prøver at skabe noget af den her logistik, som giver ham noget plads, så han kan gøre det, han er bedst til, netop at være den her forsker, der har noget kredibilitet bag sig, ikke? Og der har jeg jo selv måttet sande i forhold til mediebilledet, at jeg får nemt at pille ud, sådan som medierne ser på mig. Og der jeg ved ikke, måske er man lidt selvkritisk her, men jeg er jo mørk, og hvis man vil, går vi længere tilbage, jamen, så er min far også muslim, og så vil jeg allerede der være degraderet, eller hvad kan man sige, så vil jeg ikke være kvalificeret i mange menneskers øjne til at kunne udtale mig om de her ting, fordi så har jeg jo så vil jeg kunne have en eller anden form for belæg ved nogen måske mene, selvom jeg ikke har det, men så vil de kunne sige, jamen det er fordi han har holdt med muslimerne, ikke? Og det er så regardless, at min mor, hun er ærkedansk og kommer op fra Hirtshals og protestant. Det vil man så ikke kunne bruge til mit forsvar. Eller jeg kun er vokset op i Danmark og ikke kan pakistansk eller noget som helst. Ikke? Men jeg har min farve imod mig, og det gør nok, at jeg har det nok bedst med at stå lidt i baggrunden. Jeg har det nok bedst med at bare gøre det, jeg er bedst til. At uddanne, undervise og komme med for den kritiske tænkning ind i undervisningen også, som vi er forpligtet til ifølge vores fælles mål for forskellige fag, både i hvert fald i geografi og i samfundsfag, er jo helt sikkert også regne med, at det står i historiefællesmål, ikke? Så det ligger allerede i lovgivningen. Problemet er bare, at rigtig mange lærere ved ikke, hvad kritisk tænkning er, eller kritisk sans står der, ikke? Så de ved ikke, hvad brugen af kritisk sans er. Det er den opgave, jeg sendte til dig faktisk. Det betegner min underviser ude på Frederiksberg Seminariet som den første opgave, der ligesom går ind og beskriver, hvad er kritisk sans. Der er ikke skrevet så meget om det, og det var et begreb, de fik snedet ind i lovgivningen, fordi min underviser ude på seminariet har været med til at komme med forslag til, hvad skal der stå i fællesmål. Han har været med til at komme med forslag til lovteksten, ikke? Og så prøvede de at snige det her kritisk sans ind, at man skulle undervise med kritisk sans. Og troede egentlig, at Bertel Haarder ville pille det ud, men det gjorde han ikke. Så det slap igennem, som han selv, det er hans egne ord, sådan som han har forklaret det. Og da han vidste, at det her var sluppet igennem lovgivningen, og han vidste, hvordan jeg så, at jeg havde rigtig svært ved at gøre mit studie færdigt til sidst, fordi hele mit verdensbillede ændrede sig jo. Så jeg sad jo og kiggede på alle mulige andre ting, end det jeg egentlig skulle koncentrere mig om, og det var min sidste fag. Så jeg havde faktisk et helt år, jeg tror, det må have været mellem 2007 og 2008, eller også det var nok i 2007, jeg slet ikke gik op til nogen fag, i sommeren 2007, ja, det må det have været. Der gik jeg ikke op til nogen fag, fordi det hele var bare rystet omkring mig, og det var så traumatisk at opleve, at verden var helt anderledes, og det blev gjort med fuldt overlæg. Alle de her ting, som jeg fandt dybt forkastelige, krig, mord på børn, bombede kvinder,
I det hele taget mord og slagtning, og når man ved, hvad sådan nogle militære våben kan gøre ved et menneske. Forfærdelige ting, og når du så finder ud af, at det her det er fucking gjort med belæg, fordi de vil have, at det skal være sådan her, så bliver man sur, og man bliver rigtig, rigtig ked af det, og man bliver ramt af alle mulige følelser på samme tid, og det gjorde jeg, og det var man kan sige, så kommer man ind i nærmest sådan en cocoon, hvor man så skal have sat sit nye verdensbillede sammen, og så kommer man ud på den anden side, som en gås, eller hvad man skal sige, hvor man ligesom kan ryste alt det her frygt af, sådan man frygter ikke på samme måde, det bider ikke på samme måde. Jeg har heller ikke noget fjernsyn i dag, altså. Jeg gider ikke de der ting med. Det er så svært at beskrive, hvordan hele ens verden var. Før var jeg også Brøndby-tosser og løb rundt og sang smedesange for Brøndby, og i dag ser jeg ikke fodbold, altså. Når jeg går til fodbold, det gør jeg nogle gange, så er det anden division øst frem fodbold, og så er det for at være sammen med vennerne og drikke nogle fadbamser og synge nogle sange. Det har intet med fodbolden at gøre. Jeg er sådan set ligeglad med, om frem vinder eller de taber. Jeg er der for at være sammen med mine venner. Det er fællesskabet, og man får nogle helt andre prioriteter i sit liv. Man begynder at finde ud af, hvad fanden er det, der er vigtigt, ikke? Og jamen, det er fællesskaberne, det er familien, det er jo ikke at blive politiker, eller blive skolelærer, eller hvad fanden man nu kunne have haft af forskellige mål i sit liv, ikke? Nej, det er at være med til at bygge noget, som er konstruktivt for, at den her verden kan blive til noget for den næste generation og den næste generation. Og så er jeg ligeglad med, at jeg ikke får mit navn på en gravsten eller et eller andet. Jeg vil bare kunne sidde som 60-årig eller 50-årig, eller hvornår jeg nu skal dø som 70-årig, jeg kunne sige, jeg prøvede i hvert fald. Det kan godt være, at hele verden er ved at falde sammen om mine ører, når jeg er 70 år. Men der er ingen, der skal komme og klandre mig og sige, at jeg ikke prøvede. Nej. Føler du, at der er flere, der er begyndt at lytte til de her teorier? Helt sikkert, ja. Helt sikkert. Det var så svært i starten, og der blev man jo netop kaldt en konspirationstosser, ikke? Og der var ingen af mine venner, der ville kigge på det her, ikke? Jeg har mistet stort set alle de venner, som jeg havde, dem havde jeg jo på seminaret og igennem lærerstuderendes landskreds. Der kommer man virkelig tæt på hinanden, fordi man er sammen hver tredje uge i en eller anden weekend, ikke? Det er ikke mine venner mere, fordi vi deler ikke samme erkendelse længere. Og prøv lige at stille de spørgsmål igen, Katrine. Om der var flere, der begyndte at lytte til de her teorier? Ja, på det tidspunkt, der min familie ville heller ikke kigge på det. Jeg har folk, der har fjernet sig fra mig i min familie, og de begyndte at komme tilbage. Som jeg sagde tidligere, min far og min mor har begyndt at kunne se, at der er et eller andet galt i hvert fald. Min far har godt kunne se, at der var noget omkring klima, fordi han har altid været ude i haven. Så når jeg begyndte at fortælle ham omkring det her CO2-løgn og klima og global opvarmning, så vidste han godt, det var løgn, fordi han kan se på træerne og jorden er nærmest på luften, altså hvornår bliver der frostvejr, ikke? Altså, nu kan han nok ikke kunne gøre det i år, fordi han var ude at rejse og sådan nogle ting, og heller ikke var hjemme, men jeg lover dig for nogle gange, hvor jeg er blevet forbavset over, og han har sagt, nej, jeg sætter ikke kartoflerne endnu, fordi der kommer stadig frostvejr, og manden har fået ret, ikke? Og jeg har løbet rundt i korte ærmer, ikke? Så han er fantastisk, min far, lige på det punkt der, og det bliver også nemmere at snakke om. Jeg kan sidde nu på, førhen kunne jeg ikke sidde på lærerværelserne og snakke om de her ting. Folk synes, jeg var tosset, og de flyttede væk fra mig, og jeg tror også, de snakkede i hjørnerne omkring mig. Men det kan jeg altså nu, og det har jeg kunnet de sidste par år. Ligesom slippe lidt ud imellem ribbenene, og kender du bygning 7, og jeg har sågar kunne snige det ind i undervisningen også, ikke? Og det turde jeg heller ikke i starten. Jeg har været lærervikar siden 2001, så jeg har ordnet en overfærd i, har undervist. Jeg har været lærervikar i 5,5 år, før jeg bliver lærer. Så det her med at snige det under undervisningen, det var ikke lige noget, jeg turde. Og det er jo igen en af de der bremsemekanismer, fordi går du så ind og kigger på lovgivningen, hvilket jeg gjorde i min opgave, min professionsbacheloropgave, gik jeg jo ind og kiggede på, jamen er det lovligt at gøre de her ting her? Ja, for gud fanden er det. Der står, du skal gøre det. Du skal stille 2 teorier op mod hinanden. Men folk er så angst for at røre ved 11. september, hvis du skal tage det som eksempel, ikke? De er så angst for at røre ved det. Ikke? Det er der sgu ikke mange, der tør. Ikke? Tror du, at det har nogle konsekvenser for videnskaben, at folk er bange for at sætte sig ind i det her? Det har det.
Det har det. Jeg har lige i dag læst ind på nu er jeg administrator inde på Niels Hayes Facebook-side, hvor der var en, der skrev, at der var nogle elever, der var dumpet i fysik, fordi de gik i en afgangsklasse, og de havde godt kunne forstå det her med termit, og hvordan det kan skære jern over og sådan noget. Men læreren synes, det var noget vås, og havde dumpet dem, hvilket gjorde, at de så ikke kunne komme ind på den linje, de gerne ville ind på gymnasiet. Ja, helt sikkert har det betydning. Jeg har været heldig. Jeg har skiftet fra folkeskolen, fordi jeg også havde masser af kollegaer, som selvom jeg synes, nu var det sgu tid til ligesom at snakke om de her ting her. Jeg gad ikke at sætte mit lys under en skæppe. Og der er så ligesom vidste allerede i april sidste år, at nu skulle jeg over til en anden skole. Jeg blev nærmest headhunted ud til den nye skole. Så jeg havde mit job ret tidligt. Jamen, så åbnede jeg jo bare op. Så var jeg sådan set ligeglad med, at jeg tog en Investigate 9/11 trøje på og gik ud og underviste i den. Fordi nu måtte de skulle snart tage sig sammen ud i de små parcelhuse. Ikke? Og det gjorde, at der var en del, der tog afstand fra mig, tror jeg. Og der var også en, der kom til mig og sagde, nu måtte jeg lige slappe lidt af med det der, fordi de andre synes jeg var lidt sværere at takle. Og det var jo bare fordi, at jeg stiller jo bare almindeligt. Altså for mig er det fuldstændig ligegyldigt, hvad det er for nogle spil, de kan sidde og spille på deres iPhones, og de sidder og snakker om, så var jeg også lige, så er jeg i haven i går, og min kone, hun skal også snart føde, og prøv at høre, vi er fucking travlt, mand. Det er fucking ved at smadre hele vores verden med Monsanto-afgrøder og GMO, som spreder sig ud over det hele, og med fracking, som vil ødelægge vores grundvand bestandigt, hvis de får lov til at hælde alle de her kemikalier ned i undergrunden, og de hælder kemikalier ud i luften, geoengineering, de fylder os med gift igennem vores mad, hvis ikke vi lærer at læse på vores varedeklarationer. Heldigvis har vi varedeklarationer, så vi kan sortere der, men vi kan stadigvæk godt være uheldige at få nogle klamme ting. Alt det her kraft og sådan noget, det kommer jo også igennem dårlig mad. Det er jo ikke kun smøger, selvom smøger selvfølgelig er skadelige, men der er så meget, som man burde sætte sig ned og kigge på, og så bliver jeg sgu lidt træt af, når jeg har siddet 3 måneder og snakket med efter munden, og okay, og din kone, og bla bla bla. Så lige pludselig kommer jeg sgu til at sige, undskyld, ved du godt, der er aspartam i den sodavand, du sidder der og drikker. Og det var faktisk bare der, det startede. Der sad en og drak en light sodavand med aspartam i. Og så begyndte jeg at stille spørgsmålstegn til det her aspartam, og det synes de var mærkeligt. Fordi jeg begynder jo lige pludselig at rykke ved deres verdensbillede. De er bare ikke klar over, hvor meget jeg holder inde omkring bygning 7 og Freemasons og Illuminati for den sags skyld, hvis du vil sætte det navn på, hele den nye verdensorden, alt sådan noget med krige, og de er slet ikke klar over det, at aspartam er jo bare en lille bitte ting i forhold til det. Men det ryster dem, og så begynder de at tage afstand, så den der jantelov, den fungerer i den grad i hvert fald stadigvæk ude på lærerværelserne. Nogle steder, jeg har jo ikke været alle steder, fordi så blev jeg skiftet til en friskole, ikke? Og der er de altså lidt mere frittænkende, og der er der sgu ikke rigtig nogen, der par. Men der har jeg jo igen passet på. Jeg har for eksempel slet ikke undervist min 9. klasse omkring 11. september. Jeg har gemt det til sidst, til lige op til eksamen, så nu skal de trække her den 25. Jeg ved ikke, om vi når 11. september, for de mangler også lige at komme igennem den kolde krig. Men jeg har passet meget på med at snakke om de her ting her, ikke? Og prøve at holde mig så professionelt som muligt. Og alligevel så har jeg jo kunne se, at de andre har også været kritiske om nogle ting, ikke? Og så lige pludselig så sender min kontordame, eller det er vel skolens kontordame, sender en advarselsmail til alle folk. Og her der har jeg lige et personligt mail fra mig. Jeg skal passe på det her Monsanto, jeg skal gå ind og google det. Wow, tænker jeg så, ikke? Altså, hvorhen i folkeskolen får du en mail fra kontoret, hvor der står, hey, jeg har forresten fundet ud af Monsanto, det er noget, I lige andre, jeg lige bliver nødt til at kigge på, ikke? Og jeg måtte jo skrive tilbage, fedt man, jeg har skrevet masser af artikler om det, eller flere artikler om det, og jeg ved godt, hvad det er. De har en agenda, og det er at overtage hele fødevareproduktionen på hele planeten, og det gør de ved at sprede deres GMO, og det kan ikke travles tilbage. Så hvis Danmark, som netop ligger beskyttet af kyster, begynder også at dyrke GMO her i Danmark, det har kørt på forsøgsmarker, jeg tror faktisk ikke, man er gået i gang med det at dyrke GMO i Danmark,
jamen så vil det også sprede sig her, så vil vi igen være en af de her contaminated areas, eller hvad kan man sige, som ikke længere er beskyttet. Ikke? Og det er jo det, som neozelandske landmænd og alt muligt andet advarer imod, om at hvis du har en mark med almindelige afgrøder på den ene side, og en mark med GMO-afgrøder på den anden side, jamen så blæser GMO-afgrøderne altså ind på den naturlige mark og kvæler den naturlige afgrøde, og så kommer der til sidst GMO-afgrøder op. Og det har været en plan for Monsanto af, fordi så kan Monsanto lægge sag an mod de her landmænd. Det har de gjort i New Zealand, tror jeg det var. Så har de gjort det, at så har de lagt sag an mod de her landmænd og sagt, hey, I har vores gen. Vi har patent på den der kornsort, eller den der majsmark, tror jeg det er majs mest. Vi har patent på den der majs, så I skylder os penge. Og på den måde, så har man så kunne lægge pres på landmændene, og så har man så kunne køre dem ned. Ikke? Og det har man jo gjort også i Indien, alle mulige mærkelige steder, hvor i Indien, man kan også pille genet ud af korn, så det ikke reproducerer sig selv. Det vil sige, så skal du købe såsæd hvert år, fordi du kan ikke så det der korn der, og så kommer der ikke, altså, der går ikke nyt korn, fordi det er Monsanto-korn hele lortet, ikke? Og så de er nødt til at købe såsæd inderne hvert år, ikke? Og vi fatter slet ikke, hvordan vi bare er ved at hive ressourcerne ud af den tredje verden, og hvordan vi gør det dagligt. Ikke? Og det er der, hvor det også har været spændende netop at være tvunget til at skulle kigge på historiepensum, hvor der står de her ting i. Ikke? Der står, hvordan vi har sejlet til Sydamerika, Nordamerika, Afrika, hvordan vi har plyndret det. Det står godt nok handel, ikke? Men handel er et andet ord for udplyndring, i min terminologi i hvert fald. Hvordan vi har udplyndret de her lande, da Christopher Columbus opdager Amerika i 1492, og så opdager den vestlige verden også Indien i 1499. Ikke? Men så begynder koloniseringen, fordi lige pludselig så opdager vi, at der er noget andet end Østersø og Vesterhavsområdet. Ikke? Der er noget andet end England og Rusland. Der er kraftet mig kæmpe kontinenter med kaffe og kakao og elfenben og guld og menneskeslaver og hvad ved jeg. Og så begynder koloniseringen så i 1500, og det står i bogen, det står i geografibogen, jeg kan endda finde det og læse det for dig, hvis du ikke tror på mig, men der står kraftet mig, at fra koloniseringen startede og til den sluttede, der slog Vesten 90 millioner indianere ihjel i Nord- og Sydamerika. Ikke? Altså det er med mange mennesker, mange folkeslag. Og hvem gjorde det? Jamen det var jo netop, hvis man går tilbage og ser 1492 med Depardieu og sådan noget, det var jo jesuiter, det var jo johanniter, det var den katolske kirke, det var dem, der tog ud, ikke? Fordi de skulle missionere, så de var altid med, hvor de skulle hen et nyt sted. Det kan godt være, at krigerne gik forrest, men så kom kirken bagefter, fordi så skulle de omvende de indfødte til at blive katolikker bagefter. Ikke? Så kirken har været med rigtig mange steder, de sidder på hele Europa, langt tilbage, og derfra har de så udbredt deres system. Ikke? Og det er jo også spændende at gå tilbage og kigge på, hvordan dannes de her forskellige imperier, og romerne, som allerede er i England i 49, ikke? Hvad fanden laver de i England? Ikke? De bliver der til 450, ikke? Bliver smidt ud igen, og så kommer sakserne over, som faktisk er tyskere, anglerne og sakserne kommer over, ikke? Og så overtager de England, fordi kelterne har fået så mange tæsk af romerne, så de kan ikke holde på det, og så starter det angelsaksiske rige, så i virkeligheden så bygger det angelsaksiske rige, som man tror at England om det er det store imperium, det er det jo i bund og grund også, men det bygger på tyskere, og den tyske katolske kirke er enormt magtfuld, og er blandt andet dem, der giver Danmark sit flag. Det der med 1219 i Estland, hvor det skulle falde ned fra himlen og sådan noget. Forget it, ikke? Altså, prøv at gå tilbage til 1170, hvor det første katolske kloster bliver bygget i Slagelse i Antvorskov. Og det er Johanniterordenen, der kommer der, det er den tyske hospitalsorden der. Ikke? Kig på deres våbenmærke og så se, indgår der et hvidt kors på en rød baggrund? Ja, det gør der. Kunne det så være derigennem, at vi får det, den teutoniske orden, som er de tyske krigere, nu er helt tilbage til middelalderen. Ikke? Det er der magten begynder at brede sig ud, fordi man forstår ikke magten, før man begynder at forstå, hvor meget handel har betydet. Altså handelsskibe og kunne flytte det her, at det købmændene har været de rige, ikke? Og der ligger et kæmpe handelsimperie i Tyskland, der hedder Hansaen, som jo har været beskyttet af johanniterne, har været beskyttet af de teutoniske riddere, ikke? Og den her Hansa, de handler jo med hele Europa, ikke? Og har masser af handelsskib. Danmark har også masser af handelsskib. Det er grunden til, at vi bliver angrebet i 1801
ved slaget på Reden og 1807 med bombardement af København. Det skulle fordi, at vi har så stor en flåde, ikke? Og englænderne er bange for, at englænderne og franskmændene er i krig med hinanden, så de er bange for, at vores flåde skal overgå til franskmændene. Så de kommer og stjæler den fra os, og vi har bare sejlet rundt, vi har været neutrale, så vi har bare sejlet rundt og handlet med alle mulige, så de var også sure i skralden over, at vi solgte kaffe, og vi solgte kakao og sådan noget til franskmændene. Ikke? Så det her med at kunne handle med skibe, før der kommer jernbaner og alt sådan noget, altså vi må bare forstå, at de mennesker, der har siddet på de imperier dengang, dem der har sejlet opium fra Kina og sådan noget, ikke? Det første narko, ikke? Altså kan man sige, jamen, at de styrtende rige sørøvere indgår i hele den her magtstruktur. Margrethe den første, det står også i historiebøgerne, Margrethe den første samarbejder med sørøverne, ikke? Altså, og det helt, så er vi tilbage, hun starter jo Kalmarunionen i 1397, så der er vi tilbage i slutningen af 1380, så jeg ved sgu ikke engang, hvornår hun kommer på, det kan jeg ikke huske. Ikke? Men altså, magten, det her magtimperie går så langt tilbage, og når man så går i skole, så får man at vide, nej, vi stemmer folk ind, og der er ikke noget struktur der. Nej, hvem skrev grundloven? Hvad byggede den struktur på? Jamen, den byggede jo netop på, at det var jo aristokrater, der lavede det her. Det var adelige, der lavede det her system. Kongen var stadig stor i det her system. Så har han selvfølgelig glædet mere i baggrunden, og især efter 2. verdenskrig. Ikke? Men altså, det er jo fordi, de bliver tvunget til det. Det er jo fordi, man den 22. til 24. februar 1848 har man den franske revolution. Og der begynder man jo at hugge hovedet af de der folk, som sidder på magten. Ikke? Så jeg tror, der heroppe i Nordeuropa, der begynder man også at få små kugler. Ikke? Og så siger man, vi må hellere lige gøre et eller andet, så folk ikke hugger hovedet af os heroppe. Ikke? Og så får man så grundloven i 1849. Ikke? Så folket kan sagtens presse nogle ting igennem. Men så kan man så igen gå tilbage og sige, hvem har bygget, eller hvem har skrevet de her ting her? Jamen, det er jo igen Luther frimurer. Ikke? Eller ikke Luther, fordi det er jo, der er nogen, som ikke er frimurer, men der er mange frimurer imellem. Og det her frimursystem, så går tilbage til 1717 over i York, over i England, og så kommer til Danmark i 1747 eller sådan noget, 1740. Det har bare været med til at opbygge så meget magt. Ikke? Og det er også derfor uafhængighedserklæringen i USA, som netop er lavet, Benjamin Franklin er en af dem, der er med til at skrive det, George Washington, som begge to er frimurer, er kendt som de her founding fathers, ikke? De er frimurer, ikke? Og der er masser af frimursymboler i Det Hvide Hus og rundt omkring, og det hele det her system her, det har bare en skjult agenda, og den agenda, den må ikke komme frem til folket. Så når du spørger, om jeg kan se noget der, jeg vil ikke sige, at alle frimurer er onde, det er det ikke. Men fordi der er jo forskellige grader, om du er første grad, om du er 33. grad. I Danmark har man så vist kun, er det 8 eller 9 grader, ikke? Men i York-rigen og i den skotske rige, der har du 33 grader, ikke? Og det er jo forskelligt, hvor du er på de her grader her, og hvad du bliver brugt til. Men kommer du helt op i top, så er der noget magt, og så er der bare nogle ting, du bliver nødt til at gøre, tror jeg. Ikke? Men igen, så skal vi ikke sige, at det er lutter ondskab, fordi jeg tror vitterligt også, at der er nogle frimurer, som mener det godt, og som kæmper for det gode, fordi ellers ville vores verden, tror jeg, være endnu mere sindssygt, den er i dag. Og det er måske også med til at gøre, at der er folk, der vågner op. Fordi det er jo ikke kun frimurer, det er jo også de her loger, katolske loger. Altså frimurer, det lyder så åndssvagt, men det er jo bare en orden, kan man sige, ikke? Nogle folk, der samarbejder, ikke? Og det her nepotisme, folk, der samarbejder, det har bare stået på vi tror nogle gange, det ikke har stået på så lang tid, men i årtusinder, ikke? Altså, og så er vi tilbage til Rom, ikke? Som skriver hele det her styresystem. Nogen ser det som en religion, men Bibelen er jo et styresystem. Du kan få folk til at gøre, hvad du vil, altså, ikke? Og det kan de næste 1000 år, ikke? Frem til 1536 der med reformationen, hvor man så oversætter Bibelen, ikke? Der er det et styreredskab. Man kan styre befolkninger, fordi de kan ikke læse, hvad der står i Bibelen. Det står på latin, og derfor så må de bare lytte til præsten, ikke? Og hvis ikke du lytter til præsten, så får du kappet roen af, ikke? Eller så bliver du brændt på et bål, ikke? Der er en grund til, at den mørke middelalder, den stopper med reformationen. Og der kommer rigtig meget lys ind over Europa, tror jeg.
sådan tolker jeg det, med den nye kristendom, med den nye protestantisme, der begynder at komme kunst, der kommer musik, der kommer malerier, alle de her ting er begynder at opstå, folket begynder at blive mere frit, så jeg vil godt snakke om, at hvor frie er vi, men vi var i hvert fald friere, end vi var under middelalderen, hvor den franske inkvisition kom efter dig, hvis ikke du gjorde det rigtigt. Ikke? Og dermed begynder der at opstå fritanker, og vi har et par hundrede år, hvor der er fritanker, ikke? Og så kommer der altså lige nogle verdenskrig, som banker os på plads igen, ikke? Og stadigvæk efter 2. verdenskrig, jamen der er noget ro på, men vi skal stadig ikke underkende, at der har været en kold krig, som har holdt folk i skak også. Fordi at når religionen går ud, så kommer der noget nyt ind, nogle nye styresystemer. Og det er så blevet politikken, der er blevet det nye. Demokratiet, der er blevet det nye styresystem. Det er det, vi skal leve op til. Ikke? Og det står meget tydeligt, jeg har sådan en bog om religion, hvordan det har ændret sig religionsfaget igennem de forskellige 200 år eller sådan noget, siden Grundtvig han byggede folkeskolen, og der kan man jo tydeligt se, at i 1970, før 1970, der står der i folkeskoleloven, at du skal uddanne folk til at være gode kristne borgere. Og lige præcis det samme sted i lovteksten, så har det så ændret sig til, nu skal man uddanne folk til at være gode demokratiske borgere. Og så har man så kunne bruge det her demokrati de sidste 50-60 år, og det har også fungeret rigtig godt, og selvfølgelig er der nogle dårlige ting også, men problemet er bare, at erhvervslivet og kapitalismen, og man kan måske også sige krigsindustrien, har fået mere og mere magt. Og for at opretholde sig selv, så er det, altså kapitalisme, det handler jo om at privatisere ting og gøre, altså at tingene ikke skal være til gavn for folket, ikke? Du skal tjene penge på folket hele tiden, ikke? Og derfor ser vi også vores offentlige system blive fuldstændig undergravet nu, hvor ideen og tanken omkring et offentligt system var, at det bare skulle bære sig selv og være en service for borgerne med billige busser, eller ingen betaling til hospitaler, gratis skoler, gratis det ene og det andet og det tredje. Men nu ser vi jo netop, at man faktisk lige i øjeblikket er i gang med at køre skolerne så langt ned, at det kan ikke dårligt. Altså, du kommer ikke til at få en ordentlig uddannelse, hvis du sætter dine børn i folkeskole, så nu er du nødt til at tage de private initiativer. Du er nødt til at sætte dem ud til os ude på privatskolen eller en anden privatskole, fordi så er du sikker på, at dine børn får undervisning. Altså, vi har ikke afbrud med vikarer hele tiden. Der er ungerne får undervisning. Vi gik i gang med eksamensforberedelserne i sidste uge, og der står ude i folkeskolen, og jeg har pisse ondt, fordi jeg kender en 9. klasse. Jeg har haft en 9. klasse og kæmpet for det her. De var 8. klasse, da jeg havde dem, men nu er de 9. klasse, som står og ikke kan gå til eksamen. Og vi har kæmpet for det her. Jeg har lavet 5 måneder i bare for at få dem til at lære at gå i skole igen, og de var totalt... de var blevet tabt på jorden af de der folkeskoler, som havde sammenlagt skoler, og så var deres lærer stoppet, og så var der kommet en ny lærer, hun stoppede også. Og, man drømmer ikke om sådan en kaos, der er på nogle skoler ude i folkeskolen. Jeg siger ikke, det er sådan alle steder, men nogle steder, der er det altså virkelig slemt. Og det er jo det, man så er ved at gøre nu. Nu er man ved at sørge for, at hvis du skal sørge for, at dit barn får en ordentlig uddannelse, så er du nødt til at sætte den på en privatskole eller en friskole. Du er nødt til at give de der 1.000 til 2.000 kroner ekstra om måneden, for at sikre dig, at dit barn får en ordentlig undervisning. Fordi ellers så falder de bare igennem. Det er det, jeg tror, de er ved at skabe nu. Og turen kommer til andre offentlige instanser, hvis ikke der kommer en generalstrejke. Det tror jeg ikke på, der kommer, fordi folk kan ikke nå sig sammen til det. Og jeg ved ikke, hvor vi er på vej hen, men det er tydeligt for mig, at det er jo bare det er jo nogle ting, der er udstukket op fra, og det bunder blandt andet i underskrivelsen af finanspagten. Altså de lyver, udstiller tingene på en helt anden måde, end de egentlig er. Ikke? Altså, der var en grund til, at folk de sloges i gaderne i 1993 med Edinburgh-aftalen, da vi fik den. Vi havde stemt nej i 92 til Maastricht-aftalen, og så kommer Edinburgh-aftalen i 93, og folk erklærer Nørrebrogade for en EU-fri zone. Politiet rykker ind og får tæsk, fordi der ligger brosten på Sankt Hans Torv, og er nødt til at trække pistolerne, hvilket jeg sagtens kan følge, selvom jeg ikke tilhænger af det, men de er presset, og det er jo så det, deres pistoler er til, at man kan sige, hvis ikke de skulle bruge den i sådan en situation, hvor de bliver regnet ned med brosten, hvornår fanden skulle de så kunne bruge dem? Men det uheldige er bare, at de skyder 113 skud, og de skyder 7 danske mennesker, ikke? Og hvad er det, folk kæmpede imod, ikke? Og det, de kæmpede imod, det var jo blandt andet den her union,
den her pengeunion. Vi fik så nogle forbehold derefter i 93, ikke? For vi skulle ikke være en del af hæren, vi skulle ikke være en del af unionen og sådan noget, mønteunionen og sådan noget, ikke? Men den der mønteunion, den har de jo snedet os ind i nu, og folk har ikke opdaget det skid. Vi skrev under på Finanspagten 31. maj 2012, folk har ikke opdaget en skid. De snakker om det her med, jamen det er et angreb på den danske model. Prøv nu at gå tilbage og læs Finanspagten, fordi havde du fattet, Karl Smart, hvad der står i Finanspagten, så står der jo, at vi har overdraget alt vores økonomiske politik, hele råderummet, det er overdraget til EU nu. Så den der forhandlingsret, som arbejdsmarkedets parter havde førhen, den har vi allerede overdraget til EU. Nu skal vi ned til noget, der hedder det europæiske semester, og så skal vi derned til EU og stå skole over for nogle slipsedrenge, og de skal så sige, jeg tror det er bedre, hvis Danmark skal være konkurrencedygtige, så skal I gøre noget ved væksten der, og det kan I blandt andet gøre ved at sætte lønningerne ned der, og den faggruppe der, de kunne godt lige skæres lidt, så der kunne I godt effektivisere lidt, ikke? Og det er så før, at det danske Folketing får lov til at se det, der så kommer fra finansloven, ikke? Så det vil sige, at EU har råderetten nu over dansk økonomi, og hvis ikke det er suverænitetsafgivelse, og afgive retten til at råde over dansk økonomi, så ved jeg ikke, hvad det er. Og hvis det er suverænitetsafgivelse, hvor blev folkeafstemningen så af? Jamen det er jo netop den, man vil undgå, og det er derfor, at man vil hellere holde 50.000 lærere, ja, det er en del af det, men vil hellere holde 50.000 lærere og 600.000 skolebørn, vil man hellere holde som gidsler, end man vil indrømme, at man har været ude at sælge Danmark. Fordi man arbejder for nogen, der er ved at centralisere hele verden til at få alt under deres magt. Og derfor er det, vi har set med finans, altså man kalder det en finanskrise, men det var jo igen et værktøj, de bare satte i kraft. Og det var det, jeg kunne se også i 2007. Før 9/11 sad jeg også og kiggede på økonomi. Advarede min far om, at dollaren ville crashe. De har så reddet den med gæld, men havde de ikke reddet den med gæld, den største gæld, de nogensinde har haft, så var den jo crashet, ikke? Og alle de her ting kunne man sidde og se. Og penge, når man lever i et pengebaseret samfund, som vi gør, hvor alt er bundet op på penge, så er man sgu nødt til at sætte sig ind i, hvad fanden er penge for noget? Man er nødt til at finde ud af, hvordan opstår de? Hvem styrer dem? Hvem ejer bankerne? Hvem laver vores penge? Hvorfor skylder jeg lige pludselig mange penge? Hvad er renter? Altså alle de her ting her, er det en god idé at låne? Er det en god idé at sidde i gæld? Nej, selvfølgelig er det ikke det. Fordi det er en forretning. Og hele den her forretning holder os også nede. Du kan styre os på den her måde, ikke? Nej, jeg bliver nødt til at arbejde, fordi jeg skylder altså til det der. Og i næste uge, jeg vil gerne lige ud og rejse, så jeg bliver nødt til at arbejde ekstra, ikke? Det vi så styrer de her penge her, vi fatter det slet ikke. Og det er noget af det, som jeg håber, der følger med, at når folk så opdager, at samfundet er... Det er jo igen det her med, at jamen, det er nemt nok at smide det hen og kalde det konspirationsteori. Men det er bare noget, der omfatter hele vores samfund. Og det hele hænger sammen som en stor blæksprutte. Det at de her teorier, de får sådan et stempel på sig, tror du, det har konsekvenser for den debat, vi egentlig har mulighed for at have i Danmark? Altså vi er jo i princippet et ytringsfrit land. Ja. Det kan jo diskuteres, men... Ja, altså debatten mangler, og det er jo den, vi savner. Fordi hvis debatten var der, så ville jeg kunne sidde og argumentere for, hvorfor jeg mener de her ting. Men jeg har allerede sat et bås før. Altså, jeg tror ikke, du kan finde et eneste Danmarks Radio, enten artikel eller videoklip, som ikke ser det igennem ser modstanderen af den officielle teori over for 9/11 som igennem en konspirationsteoretiker-optik. Og allerede der, så er du allerede sat ud. Du er ikke ligevægtig længere. Det er ikke to mennesker, der sidder og diskuterer noget. Den ene er allerede sat i bås som konspirationsteoretiker, ergo behøver jeg ikke at forholde mig til ham. Ikke? Hvad var det nu, du spurgte om igen, Katrine? Det var, om du følte, at det havde en konsekvens for den debat, vi egentlig har mulighed for at have her i Danmark, eller... Ja, debatten mangler. Ja. Og det, jeg føler jo også, som så mange andre gør, og det vil Niels også sikkert bekræfte i morgen, at vi mangler jo, altså hvorfor fanden går der så mange mennesker rundt i Danmark, som ikke ved, hvad World Trade Center bygning 7 er? Hvorfor har de ikke set den styrt sammen? Jamen det er jo netop, hvis du finder ud af World Trade Center er mere end de her 2 tårne. Vi skal bare forholde os til de 2 tårne, fordi så går løgnen igennem. Men finder du ud af, at der står en bygning ved siden af, der falder sammen på 6,5 sekund, som er 186 meter høj,
og har på 47 etager. Den er 3 gange højere end Rigshospitalet og 2 gange højere end Domus Vista, som er Skandinaviens næsthøjeste bygning, Domus Vista altså, ikke? Som jeg kører forbi hver dag. Altså, så så vil folk jo begynde at undre sig. Så derfor holder man det her ude for sendefladen, og når man så endelig bringer det op i sendefladen, så bliver det enten uden videodokumentation, hvor, nu skal jeg også stå med Tommy Hansen, hvor han jo blandt andet har bedt omkring, at de her klip skulle vises. Han har både oplevet, at de blev vist, hvilket havde en rigtig fed effekt, og så har han oplevet at stå, det var på Danmarks Radio, og så har han oplevet på TV2, hvor han havde bedt om, at klippene af World Trade Center 7 sammenstyrtning skulle vises, og hvor de havde sagt ja, men hvor de ikke blev vist, eller også var det et hul ind i Pentagon. Jeg tror, det var hullet ind i Pentagon. Hvor de siger ja. Men, og igen, altså, hvorfor snakker vi ikke om det første hul ind i Pentagon? Hvorfor hver eneste gang, vi skal se Pentagon, så ser vi det med det billede, som er 45 minutter gammelt, hvor at den ene mur er faldet sammen. Så begynder vi nemlig ikke at stille spørgsmålstegn til, om det kunne være en Boeing 757 eller 67 eller hvad fanden det var, der fløj ind i den her bygning. Men hvis vi sidder og kigger på et hul, der ikke er mere end 3-5 meter i diameter, så begynder vi at undre os. Og hvis den debat er til stede, hvis de ting bliver lagt ud, så er det, at løgnen krakelerer. Og det er også derfor, at løgnen må nødvendigvis hænge sammen med andet end bare politikere. Og det må være et større system. Og det er jo den erkendelse, du er nødt til at nå frem til. Det er derfor, det er så vildt overvældende, det er, at de kan kun slippe afsted. Du ser det jo dagligt. Du ved jo, at du har ret i den her bygning, der er revet ned med sprængstof. Det ved du jo. Du er helt sikker. Jeg har studeret den der bygning. Jeg ved, hvor mange stålstoffer der er ydre og indeni. Og jeg ved smeltepunktet forstået, og jeg har hørt en masse af vidner. Hvis på et eller andet tidspunkt, der bare var én gang, jeg begyndte at tvivle på den her Hardy, han gik og sagde, så var der jo sådan en tvivl. Men tvivlen er ikke rigtig kommet ind endnu. Og når du ved det, jamen hvorfor fanden står de andre så og siger, at det er noget helt andet? Jamen, man kan sige, det er ligesom, som der er en, der lavede en video om en gang, at det er en lakmustest. Du kan nu spejle alle politikere i den her løgn. Hvis de taler løgnen, jamen så er de med i agendaen. Hvis ikke de taler løgnen, og de så mister deres job, eller hvad de gør, jamen så er de hæderlige mennesker. Og det er så grusomt at skulle sidde og sige, men der er så mange politikere, der spiller spillet nu. Og de behøver ikke nødvendigvis alle sammen at være klar over, at 9/11 er løgn. Men de er klar over til en eller anden extent, eller en eller anden omfang, at de lyver omkring de ting, de sidder med. At det er rent spændt, det de laver. Og hvis debatten fik lov at være der, vi fik lov at diskutere de her ting her, fik lov at se de billeder af World Trade Center 7 styrt sammen, eller af det første billede, eller første hul inde i Pentagon, eller for den sags skyld hullet i Shanksville, hvor der ikke er noget fly nede i. Men så vil folk begynde at undre sig. Så ja, det har enormt stor betydning for, det er jo netop det, vi bruger internettet til nu, og vi har brugt internettet. Det er der, hvor at tingene først er begyndt at ramle lidt ude i medierne nu, hvis de overhovedet er begyndt at ramle, men der er i hvert fald begyndt at blive rystet nogle skeletter ud af skabet, fordi at internettet har været det eneste sted, hvor vi har kunne uddanne os selv, og hvor vi har kun kunne uddanne os selv, og så kunne hjælpe andre selvfølgelig, og så kunne få nogle råd fra nogle andre, men det har været på egen basis, egen undersøgelsesbasis, og det er også derfor, det har taget mig lang tid at blive færdig med min uddannelse. Det var fordi, jeg havde lige pludselig nogle ting, jeg skulle have sat i system, for at forstå den verden, jeg levede i, og jeg havde tid til det, og jeg havde lov til at gøre det, og så gjorde jeg det. Og det har jo på ingen måde været en økonomisk vindende situation. Jeg sad med en kæmpe, fordi man bliver nødt til at gå på SU-lån her ved siden af. Man kan ikke leve for 4.500. Jeg kan i hvert fald ikke, som eneforsørger. Så jeg står med en kæmpe SU-gæld i dag, og altså der er slet ikke der er ikke noget, der har kunne betale sig. Men det, der har kunne betale sig, det er, at jeg føler, at jeg har blevet et mere frit menneske. Og det er igen, hvis vi kan vende tilbage til Matrix-filmen med Morpheus og Neo, hvor Neo han siger, at han vil gerne tilbage til Matrix, eller man kan komme tilbage til Matrix, hvor Morpheus siger, if you could, would you really want to? Nej, der er ikke nogen, der egentlig har lyst til at komme tilbage, fordi de ved godt nu, at vi er slaver. Vi er slaver, der er styret af forskellige systemer, om det så er et religionssystem, eller det er et økonomisk system, så forsøger man hele tiden at styre os i forskellige retninger. Og først når man erkender det,
mindfængsel, eller hvad kan man sige, det der mind prison, det der fængsel, de har sat op i ens hoved, som bygger på fejlagtige antagelser af, hvordan verden er. Først når man får brudt det, så begynder du at kunne gøre noget ved det. Og så er det, du begynder at kunne gøre ting i dit eget liv, hvor du kan prøve at forsøge at undgå netop det her med den her lockout. Jeg vidste jo godt, at krisen var på vej. Ikke? Jeg meldte mig ud af Danmarks Lærerforening i september 2012. Jeg vil ikke sige, at det var fordi, jeg vidste, der kom en lockout, fordi så meget anede jeg slet ikke. Men jeg var godt klar, at der var noget, der var galt. Ikke? Jeg skiftede fra folkeskolen, fordi at det var helt sindssygt derude. Jeg vil ikke sige, at jeg overhovedet har forudsagt, at der ville komme den her konflikt i 2013, men jeg vidste, der ville komme en konflikt omkring det offentlige. Mm. Jeg vidste, de her ting ville ske, fordi det er det, som sådan New World Order gør. De skærer ind til benet. Jeg vidste, at de ville sætte priserne op i vores... Altså, når man sidder og lytter til nogle af de her mennesker, så sad man jo på et tidspunkt og troede, at nu ville det økonomiske system krakelere, fordi... Men så gjorde det det, at så lavede de bare nogle gældsbobler i stedet for. Enten lavede nogle bailouts, eller så lavede nogle bankpakker, eller de skabte noget gæld, ikke? Og på den måde undgik de det her store kollaps. Nu skal jeg lige tilbage på sporet, hvad jeg vil sige i forhold til det. Der tabte jeg lige tråden. Det er bare i orden. Jeg tror også, vi er ved at være færdige. Ja. Mindre du har noget... du nej, lige, altså jeg har bare siddet og snakket. Ja, jeg håber, jeg kan men du har simpelthen fået svaret på alle spørgsmålene, så det er jo bare super. Kanon. Ja, vi har også snakket en halv time over tiden her. Ja, men har du noget? Altså, nu så skal I jo have Tommy og Niels, siger I? Ja. Også interviewet. Og så er det noget med, at det skal lægges ud på en eller anden portal? Ja, det skal det. Med mindre, at der er nogen af jer, som ønsker anonymitet. Så det skal du endelig bare sige til, hvis det er. Nej, det er simpelthen fint nok. Ja. Selvom man åbner lidt op af posen her. Det er jo ikke ting, for mig til at stå og sige klasseværds, det her. Nej. Men nu sidder vi og snakker sammen. Ikke? Det vil jeg godt lige lægge tryk på, at der er forskel på, når jeg er ude som professionel lærer, og der er forskel på, når jeg sidder her og udtaler mig. Ja. For jeg ved godt, at jeg skal tie stille med nogle ting, når jeg står. Men alligevel prøver man selvfølgelig også at lirke lidt op, men du skal ikke ødelægge ungernes verden, for den fuldstændig til at krakelere. Så vi må gerne bruge dit navn i projektet? Det må I gerne, ja. Ja. Og må vi benytte citater fra dit studie der, din bachelor? Og det må I også godt. Mail og fra det her interview? Altså det der buddhispanda snabel-a verden version 2, eller? Ja, må vi også bruge det? Ja, altså, jeg ved ikke, om jeg skal have min mailadresse med. Nej, okay. Altså, det ved jeg ikke, altså, jo, men jeg bruger den jo ikke specielt meget selv. Altså, det her med, og jeg er lidt træt af, at folk, der begynder, altså, der er kommet alt muligt spam fra alle mulige mærkelige steder. Jeg kan ikke få noget at slå det fra, men I må gerne, smid den på, der kommer selvfølgelig ikke alt muligt ind, det gør der ikke. Men hvornår tror I bliver færdige med bachelor? Nu får I noget data ind nu. Ja, det gør vi den 1. juni. Og så skal vi til en eksamen, og så kan vi, hvis du er interesseret i det, sende den derefter eksamen og fortælle, hvordan det gik og så videre. Det vil jeg nemlig meget gerne høre, nemlig hvordan det er gået for jer, og hvordan bedømmelsen har været, og hvordan man har taget imod jeres opgaver og jeres problematik, den måde I har kigget på det på, ude i undervisningsmiljøet. Fordi det er noget, der interesserer mig også, hvordan at griber de det an. Jeg har jo prøvet også at få nogle slag over næsen, men jeg har også prøvet nogle fede hovsaoplevelser. Men det kunne også være spændende at høre, hvordan på universitetsniveau er det for jer. Jeg ved, at Niels også får nogle slag en gang imellem. Ikke? Ja, vi glæder os også til at se resultatet. Altså Niels vil jeg sige, han er måske nok den, der har præget mig allermest igennem det her, fordi jeg har valgt at sige, at det her er så vigtigt, at det vil jeg støtte op om, og jeg synes, at Niels er den bedste advokat til at kunne gøre noget ved det her. Så hans indsats for de her ting har været kolonorm. Vi ville slet ikke være kunne nå ud til så mange mennesker, hvis ikke vi havde haft en lektor i kemi, der gad at stille sig op og holde de her foredrag. Og det inkluderer hans kone, som jo er en moralsk støtte og hjælper ham med alle forskellige ting, og de har også været igennem
deres ture på grund af de her ting her, ikke? Og sådan er det jo med ægteskaber eller forhold i det hele taget. Det er jo at prøve sig, så hun er jo også en kæmpe støtte i det her. Og der er andre folk, der har hjulpet støtte op omkring Niels, men for mig har det også været en lærerig proces. Han er en fantastisk retoriker, synes jeg. Han er en af de bedste retorikere, jeg har set, fordi han kan præsentere tingene så lige til nærmest, ikke? Ja. Og det har jeg i hvert fald kunne lære rigtig meget af. Og hans måde at undersøge ting på. Jeg vidste ikke en skid om fysik, før jeg lærte Niels at kende. Jo, det gjorde jeg selvfølgelig for gymnasieniveau og sådan noget, ikke? Men jeg har vitterligt skulle sætte mig ind i nogle ting omkring, hvordan man skriver bygninger ned. Og, altså nu har jeg lige mødtes med det gamle band her i weekenden. Den ene er arkitekt, og den anden han er bygningskonstruktør. Og så vi havde snakket om, at jeg vidste måske mere omkring konstruktioner af steel framed high-rises, end de gjorde. Kun med det formål, at jeg skulle vide, hvordan man rev dem ned igen. Fordi jeg skal vide, hvordan man bygger dem op for at kunne rive dem ned. Ikke? Og det grinede vi lidt af. Og så sendte jeg dem så nogle film, og så regner jeg med, at de kontakter mig her, og når de har fået kigget på dem og sådan noget. Ikke? Ja. Men altså, det glæder jeg til, at jeg skal snakke med Niels, fordi han er fantastisk. Det gør vi. Jeg tror, Mikkel han har nogle spørgsmål lige her til sidst, nogle opfølgende. Ja, jeg kunne godt tænke mig at høre, du sagde sådan, du skulle passe på med hvad du sagde i skolen. Altså har du mødt nogle sådan deciderede begrænsninger sådan i forhold til dit arbejde? Ja, både ja og nej, ikke? Altså jeg vil sige, i og med, altså jeg har kun haft 2 ansættelser som lærer. Og det ene var fra en 8. klasse, og der vidste de jo ikke, at man er en 11-truther. Så der kunne de jo ligesom ikke beskytte sig, kan man sige, ikke? Men der var der bare flere og flere, der begyndte at vende ryggen til, at man begyndte at snakke om de der ting. Så er det bare social eksklusion, kan man sige. Ja. Til sidst så sad jeg og røg min smøger for mig selv, fordi jeg var så uvenner. Jamen, det var så også fordi, jeg ikke synes der var nogen, der ville tage klassen alvorligt. Jeg synes, det var nogle røvhuller, og skolen havde været nogle røvhuller over for de her stakkels 18 unger. Så der lå meget i det også, selvfølgelig. Jeg skal ikke kunne komme og sige, at det har haft med konspirationsteorierne at gøre. Jeg tror også, det handlede om, at jeg tog ungernes parti og stillede mig op imod skolen, selvfølgelig. Og det gjorde jeg selvfølgelig, fordi jeg vidste, at jeg skulle videre til en ny skole. Jeg havde nok ikke kunne stille mig op på samme måde. Så havde jeg mistet mit job i hvert fald, hvis jeg havde gjort det der. Og da jeg så kommer ud til jobsamtale på den nye skole her, der er jeg blevet anbefalet af en inden for Radio Frihed, der hedder Christian Aagaard. Og Christian Aagaard, han er også en 11-truther. Så der kendte de godt de her ting. Og der siger, altså det jeg synes der var det fede ved min ansættelsessamtale, det var at vi kunne sidde og snakke om det åbent. De vidste, jeg tror ikke viceinspektøren egentlig vidste, hvad det var så meget om, men inspektøren vidste, hvad det var for noget, ikke? Og han bad mig om at tone lidt ned for det, men han sagde ikke, at jeg ikke måtte snakke om det. Jeg skulle bare ikke for meget af det der, ikke? Og det har jeg også gjort. Jeg har netop måske da gjort det for meget, kan jeg så se i forhold til 9. klasse, som nu står og skal til eksamen, at jeg har ikke nået det. Hvilket der også skete ude i den anden 8. klasse, at jeg nåede det simpelthen ikke særlig meget at gå i dybden med det, fordi at man passer på, så man gemmer det til sidst, fordi så er det lige op til eksamen, og så må det briste eller bære eller et eller andet, ikke? Men at præsentere, jeg har så gjort det i 10. klassen, og der er ikke kommet nogen og sagt noget til mig. Præsentere 2 teorier over for hinanden. Jeg har både gjort det med 9/11, og jeg har gjort det med CO2-løgnen over for andre klimaforskers teori, Henrik Svensmarks teori om, hvad der styrer klimaet, ikke? Ja. Så jeg vil sige, måske er det igen også, når jeg siger pas på, så er det måske, det står også i den der opgave, jeg har skrevet om styring af selvstyring. Det er noget af det, de er rigtig gode til at sætte gang i, og det er det, som overvågning gør. Det gør, at individet styrer sig selv. Så måske er det også mig selv, der ligger nogle restriktioner på, som egentlig bare ikke er, som jeg tror, de er. Ja. Og, fordi jeg vil til hver en tid, og det er også på grund af den opgave, hver tid gå ind og kigge i lovgivningen og så sige, jeg har gjort, som lovgivningen foreskriver. Ja. Så egentlig burde man bare kaste sig ud i det. Men jeg må så også indrømme, at jeg er lidt træt af det, og jeg overvejer faktisk at stoppe som lærer, fordi at der er regler og rammer, og jeg måske ikke synes, at skolerne er fritænkende nok. Selvom den skole, jeg er på, måske er det mest fritænkende, du kan møde, så
så kunne jeg måske godt tænke mig at lægge nogle kræfter i at skrive undervisningsmaterialer, der når ud til skolerne, i stedet for, fordi jeg står selv og mangler nogle materialer som lærer, som kan anskueliggøre, at det her, det er i orden at tage fat på. Det er i orden at tage 2 teorier og stille dem op mod hinanden. Det står, Gud hjælpe, beskrevet i vores lovgivning, at vi skal gøre det. Det er noget af det, som ungerne skal arbejde med. Ja. Og når det står, at du skal sætte 2 teorier op mod hinanden, du skal tage fra forskellige felter, fra forskellige fagområder, og bringe det, nu taler jeg decideret om samfundsfag, jamen så skal vi jo også gøre det, og så skal vi jo ikke være bange for at, nej, det her med 9/11, det vil jeg ikke røre ved. Og jeg ved også, at jeg er slet ikke den eneste, fordi jeg taler jo med flere forskellige lærere, og der er lærere, og det var der også på Lindevangsskolen, der var, før jeg blev færdig. Måtte så stoppe den dag, hvor jeg blev færdig som lærer, fordi så var det for dyr at have. Men der var der også andre lærere, en anden lærer, der bragte bygning 7 på banen, uden at jeg havde snakket om det. Og jeg har mødt en anden lærer også, der fortalte, at han snakkede om det. Han arbejdede så også på en friskole. Men altså, der er lærere, der begynder at slippe lidt ud forskellige steder. Og det er nok fordi, at vi lægger restriktioner på os selv, og er bange for at miste vores job. Desværre igen, det er pengene, der styrer os. Er bange for at miste vores job, så derfor så passer vi på, hvad vi siger. Fordi der er mangel på der er mange arbejdsløse lærere. Det er svært at finde job i øjeblikket, hvis du bliver fritstillet igen. Ikke? Ja. Så, men jeg overvejer selv at trække følehornene til mig, fordi at jeg har heller ikke brudt mig om den tone, der har kørt over for lærerne. Nu er jeg jo ikke selv i folkeskolen længere, men jeg synes, at mange af mine venner, dem der har været mine medstuderende og dem, der er lærere nu, har jo skulle stå model til rigtig meget. Jeg synes, det er klamt og ulækkert, og enhver kan se, at det er en plan, de prøver at trække ned over lærernes hoveder, og der er rigtig mange mennesker, der bliver holdt som gidsler, og hele det der skuespil, jeg synes, det er ulækkert. Jeg vil måske ud af det offentlige arbejde med børn nu i 15 år, og det har altid været det offentlige stort set. Måske ud af det offentlige, og så ikke have staten som arbejdsgiver, fordi det er, og så netop, nu er jeg så et privat sted, men staten har stadig sin lange, klamme arm dernede, ikke? Måske prøve at skabe lidt sit eget, og det kan godt være, at der ikke er nogen penge i det, men i og med, at jeg ikke er drevet af penge, og det har jeg nok heller aldrig nogensinde været, så så har det ikke nogen betydning for mig. Jeg skal bare kunne klare mig dag til dagen af vejen. Jeg gik 11.500, da jeg skiftede fra folkeskolen til friskole. Så det er ikke penge, der driver mig. Det er ønsket om at være, netop som vi sagde, eller som jeg sagde til jer tidligere, at kunne kigge tilbage som 50 eller 60 år og sige, jeg gjorde noget, jeg var med til at ændre noget. Og der føler jeg, at vi kan stå nu og kigge tilbage i 2013 på de initiativer, vi satte i gang i 2008, og var en gruppe mennesker, der gjorde at have arbejdet for at være træt af det, og været faldet fra og komme tilbage. Vi kan se nu, at der er masser af 9/11 rundt omkring. Det er jo også primært fordi Niels Heider har snakket med måske, hvis vi sætter det lavt, 10.000 mennesker rundt omkring i Danmark. Altså han har lige rundet 170 foredrag, det er så med dem han også har holdt i andre lande. Jeg kan ikke huske om det er 12 eller 15 lande han har været i nu, ikke? Men han har holdt rigtig mange. Jeg har selv været til 39 foredrag med Niels Heider. Jeg har selvfølgelig ikke hørt dem alle sammen, men så har man stillet stole op, eller så har jeg siddet med Pernille og snakket, hans kone og snakket udenfor. Ja. Så det handler om at være med til at få folk til at forstå, at verden er langt mere kompliceret, end vi får at vide. Ja. Og det hjælper så for nogle mennesker at sætte det ned i en konspirationsteori, optik, men det er at lyve for sig selv, føler jeg. Ja. Noget andet jeg også lige kunne tænke mig at høre, det var, da du nævnte de der debunker, at nogle af dem var bedre end andre, men altså kan du sige, altså nu ved jeg godt, det jo må være afhængigt af, hvad for en teori det handler om og så videre, men er der nogle af dem, der sådan kan lægge nogle beviser, som alligevel kan rykke lidt ved konspirationsteorierne, eller hvordan mener du, de er dygtige? Jeg mener, de er dygtige til at spille folk ud mod hinanden, og de er dygtige til at, så tvivl i folk. Okay. Altså, og fordi at den ene, han er så trænet nu, at han kan sige ting med så stor overbevisning, at hvis ikke du har siddet, som jeg har siddet, eller som nogle andre har siddet i flere år og kigget på, hvordan
World Trade Center bygning 7 er konstrueret, og du har kigget på, at der er ikke andre måder, du kan rive den ned i den, altså symmetrisk lige ned i sit eget fodaftryk på 6,5 sekund, medmindre du kapper 10.000 svejsninger på samme tid i en rigtig rækkefølge. Og det kan du kun gøre med sprængstof, og det kan du ikke gøre med ild. Ikke? Og kun med det indblik kan man jo ligesom sige, at det han sidder og siger er vås, fordi han er sgu dygtig. Jeg tænker på en bestemt person, ikke? Han er sgu dygtig, ikke? Og det er han, fordi han sidder konstant og spiller folk ud mod hinanden. Gør han det med beviser, eller hvordan så han tvivl? Jamen altså, han kan for eksempel gå ind og så tvivl omkring Niels Haid og sige, at han er tosset, og sige, at der er ikke hold i hans teorier. Og så har de her debunker, de har jo så hjemmesider, hvor de modbeviser. Altså, for eksempel jeg blev meget ked af det, da jeg opdagede det, for jeg kunne faktisk godt lide Mythbusters på Discovery. Men Mythbusters har lavet et forsøg med termit, hvor de forsøger at brænde en bil over med termit. Og det kan de ikke få til at fungere. Og det bruges af mange debunkere, eller folk, der prædiker den officielle forklaring, til at sige, at alt det her termit, det er bare noget, som Niels Haid har fundet på. Men enhver, der går ind på et universitet og spørger en kemiker, findes der noget, der hedder termit, vil jo få det at vide. Men umiddelbart sidder folk jo bare på internettet og ser de her ting. Og ser du så det her klip, hvor de hælder, jeg ved ikke hvor meget termit oven på taget af en bil, og du så ser dem sætte ild til det, og det smelter ikke igennem bilen. Så hvis du ikke har nogen anden erfaring med termit, hvilket jeg heller ikke havde før, at de fandt det der, jeg anede heller ikke, hvad fanden det var for noget. Og det har taget mig meget lang tid at forstå virkelig, altså hvad det er for noget, og hvad det kan bruges til, og altså den første gang jeg hørte nanotermit, fattede jeg slet ikke. Altså, jamen så så kan de jo få folk vende fra, fordi hvis du så er en lille smule nysgerrig og siger, okay, nu kigger jeg på det. Nu klikker jeg på det der Mythbusters klip, fordi Mythbusters, dem har jeg alligevel tillid til. Og så sidder du og ser noget, der er klippet ud fra et Mythbusters show, og der er måske 5 minutter, og de kan ikke brænde den her bil i stykker. Jamen så har du givet det en chance. Og tit så får man måske kun 1 go eller 2 goes, hvis du er rigtig heldig. Ikke? Så afviser folk det igen. Og kan de her debunker så måske ramme 50%, som de kan få til at afvise det igen, jamen så holder de den kritiske masse nede. Og de producerer selv beviser, der modbeviser. Ikke? Eller går ind og siger, den der fortolkning af, når Larry Silverstein siger, we decided to pull the building, and then we watched the building collapse, ikke? Jamen så siger de, men det var jo brandmænd, der blev hævet ud af bygningen, ikke? Eller et eller andet, ikke? Altså, og så skal du igen have noget baggrundsviden til at vide, jamen altså, der var ikke nogen brandmænd i den bygning. Så det argument vil godt kunne bruges over for en, som ikke rigtig ved noget, ikke? Nå, okay, pull the building, ja, det lyder måske også meget, meget rigtigt, at to pull, det var at hive brandmænd ud af bygningen. Så er det bare, fordi du skal jo tænke på, at hvis man skal holde med os, så er det så sindssygt hovedrystende, angstprovokerende, at man vil helst bekræftes i, at den officielle forklaring er sand. Ja. Så det er derfor, jeg siger, at nogle gange, så skal der opstå noget traumatisk. Og det er det, jeg ser mange, altså 50.000 lærere bevæge sig ind i en traumatisk tilstand lige i øjeblikket, hvor de begynder at indse, de kan ikke stemme på hverken den ene fløj eller den anden fløj. De begynder at danne nye partier, forsøge at danne nye partier. De gør alle de der ting, som vi også selv gjorde, da vi vågnede op og tænkte, fuck man, der er noget galt med demokratiet, det fungerer ikke som vi plejer, eller som vi har lært. Vi bliver sgu da nødt til at gøre noget. Der står lærerne nu, og hvis vi så igen skal bruge Matrix som metafor, så sidder de som Neo foran den her computer, og er lige ved at finde ud af nu, at der er noget, der hedder Matrix. Og det er der, vi andre også startede, kan man sige. Ikke? Og så skal man så beslutte sig for, vil man tage en rød pille, eller vil man tage en blå pille? Vil du være en strus og stikke hovedet ned i jorden igen? Uanende om, at det her det kommer til at ramme dig alligevel. Jamen, så gør du det. Og hvis du så får vækket din nysgerrighed, eller som Knud Illerig siger omkring læring, bliver dit system provokeret nok til, at du vil undersøge det her, jamen så er det, at du går i gang med at undersøge det, og hvis du så bryder koden, jamen så opstår der læring, så sætter der så noget fast. Ikke? Ja. Men du skal provokeres til det, dit system skal provokeres til det, du skal kunne se et problem, og kan du ikke se noget problem,
så er det jo bare, hvorfor skal du så kigge på det? Al læring handler om at du skal skabe et problem for en eleven, du skal provokere eleven til at se det her problem, og så bliver de interesseret i det her problem, og så begynder de at løse det, og så bryder de kode, og så opstår der læring. Ikke? Mm. Jeg tror, at vi har fået det, vi skulle have nu. Helt sikkert. Og det har været super fedt, du vil medvirke. Ja, men det har været fedt at snakke med, og ønsker jer alt held og lykke med opgaven. Tak, og du skal nok høre fra os. Jo, tak. Og rigtig godt interview med de sidste 2 også. Det er nogle spændende mennesker, I skal snakke med. Tommy er også meget spændende. Ja, det glæder vi os til. Ja. Tak skal du have. Selv tak, ikke? Ha' det rigtig godt. I lige måde. Jo, tak. Hej. Hej.